Velkommen til en aften, jeg har glædet mig virkelig meget til. Det er simpelthen premiere på det her foredrag omkring, er du nysgerrig på spiritualitet? Og når vi sådan snakker spiritualitet, så snakker vi jo om at være en del af noget større, og derfor så synes jeg også, at vi lige sådan skal tappe ind i, at I er jo også en del af noget større. Så hvis I lige sådan vender jer mod ved sidemanden, eller bagved, eller foran, hvis I kender sidemanden, og lige siger hej og siger, hvad I synes, hvad I glæder jer til med i dag, eller hvorfor I er kommet. Så lige sådan tager 1 minut, 2 minutter, hvor I lige sådan får hits på en anden, som I ikke kender, og så får vi lige sådan en lettet stemning lidt. Jeg ved godt, at det med energi er jo noget med, at vi får alle sammen til at snakke. Det har måske allerede udvekslet. Hvis I har måske allerede udvekslet. For så kan du få et meget interessant pointe om hvorfor. Nå, men kan I ikke se, hvor dejligt det er, når vi lige sådan tapper ind i fællesskabet? Velkommen en gang til. Jeg fik ideen til at lave det her foredrag, fordi jeg var ude ved min veninde Louise, som også er her i dag. Og så siger hun, hvorfor laver du ikke foredrag? Så siger jeg, gud, ja, hvorfor gør jeg egentlig ikke det? Og jeg vidste lige, hvad det skulle handle om, og det er så det, I så bliver mødt med i dag. Og det glæder mig rigtig meget. Jeg har så valgt at sige, hvad er du nysgerrig på spiritualitet, eller blive klogere på spiritualitet, som de faktisk skrev i Ballerup-bladet. Det var måske en endnu bedre titel. Og noget af det, som jeg vil komme ind op på mange ting, så det bliver sådan lidt overflade, men for at give et indtryk af, hvad er det, vi taler om, når vi taler om spiritualitet. Og noget af det, som jeg vil komme ind på, det er bevidsthed, og den fysiske versus den åndelige verden. Jeg vil også komme ind på livet efter døden, og nærhedsoplevelser, reinkarnationen, karma, energi, bøn, og så lidt om de spirituelle livslove. Og aftenen er lavet på den måde, at vi starter med mit foredrag, som var cirka 1 time, og så vil der være en lille pause, hvor der vil komme noget kaffe, og så vil vi samles igen, og så vil der være spørgsmål, og så er vi færdige senest klokken 9. Så det håber jeg, at I er med på. Det lyder rigtig godt. Når vi taler spiritualitet, så er der jo mange måder at gribe det an på, og en af de ting, som en af de metoder, en af de måder, man kan se det på, sådan kontra naturvidenskab, det er at se på det ligesom i en bog. Men naturvidenskaben, der kan vi jo måle og veje alt ved den her bog, jeg har lavet et billede af her. Altså vi kan veje den og se, hvor tung er den, hvor mange sider er der, hvor mange bogstaver er der. Vi kan også kigge på, hvad er læderet, den er indbundet i, hvad er det garvet med. Vi kan også kigge på fibrene i papiret, eller vi kan kigge på den blæk, som er brugt. Og det kan vi måle og veje og analysere. Men vi kan faktisk ikke med naturvidenskaben finde ud af, hvad der står i bogen. Vi vil stå som analfabeter over for den her bog i naturvidenskaben. Der skal vi faktisk have spiritualiteten eller åndsvidenskaben for at forstå, hvad der egentlig står i bogen. Så det er det, jeg vil snakke lidt om i dag. Man kan også sige, at det er sådan viden oppefra og viden nedefra. Og viden nedefra, det er jo netop den her naturvidenskab, og den måde, vi tænker naturvidenskabeligt, der har gjort i de sidste par 100 år. Og så er der den viden der oppefra, som er den spirituelle viden. Så jeg synes, det er et godt billede på det. Men jeg vil allerførst fortælle lidt om mig selv, og hvordan jeg overhovedet er kommet til at stå her og holde et foredrag omkring spiritualitet. Det er således, at jeg er vokset op i en familie med mor og far og en storsøster og mig. Og det var sådan en ret ateistisk familie. Det var således, at min farmor og farfar, de var pinsemissionærer. Og pinsemissionærer, det er jo sådan nogen, som taler i tunger. Altså det vil sige, når de går i en religiøs ekstase, så siger de alle mulige mærkelige lyde. Min far oplevede som barn, at nogle af hans
kammerater kiggede ind ad vinduet på et tidspunkt, hvor min farmor og farfar havde gæster, som sad og talte i tunger. Og jeg skal love for, at det havde ikke været nogen god oplevelse. Han blev mobbet og drillet med det meget lang tid efter. Så derfor så vendte han sig mod alt religion. Og jeg voksede op i Holstebro i Vestjylland, og dengang i slut 70'erne og start 80'erne, så kunne man godt i Vestjylland komme ud for, at man blev stoppet på gågaden af en, som ville missionere, altså som ville fortælle et Guds ord. Og så lærte jeg min far, fordi hvis min far blev stoppet af sådan en, så sagde han meget højt, nej tak, jeg har lært at tænke selv. Så tænkte jeg, det lyder klogt. Og en gang, jeg husker det bare sådan, jeg har været omkring 12 år, så mødte jeg også sådan en der ville give mig et Guds ord, og så sagde jeg også lige så højt som, nej tak, jeg har lært at tænke selv. Altså det var frygtelig arrogance i virkeligheden. Men det var det, jeg opdragede med. Men der skete så det, at da jeg blev slutningen af teenageårene, så opdagede jeg, hørte jeg første gang om reinkarnation. Og så tænkte jeg, kæft, det er smart. Så behøver jeg jo ikke være bange for det, hvis det er, at jeg bliver født igen. Så det tænker jeg, det vælger jeg at tro på. Men man kan så sige, når jeg så bliver ved med at have den tro i min måde at agere på i mit liv, så er det selvfølgelig, fordi det resonerer med noget i mig. Altså, det var rigtigt for mig. Men det kom så af den der, det var sgu smart. Og også dengang jeg var teenager, der havde jeg også en periode med astrologi og så videre, fordi det var jo også meget op i tiden der i 80'erne med New Age og så videre. Midt i 90'erne, der startede jeg på universitetet. Jeg startede med at læse historie på Københavns Universitet. Og så efter et halvt års tid, så begynder jeg at komme i Marmorkirken. Det var sådan lidt, at jeg havde været til en barnedåb i Marmorkirken, og der var en præst, der hed Mikkel Wold. Ham blev jeg meget begejstret for. Han var filosofisk og spændende at lytte til. Så jeg begyndte at komme i kirken for at lytte til ham. Er det bedre? Kan I bedre høre mig nu? Godt, yes. Jeg begyndte at komme i Marmorkirken for at lytte til Mikkel Wolds prædikener, og kom der i godt et halvt års tid og fik den her det her kristne indspark i mit liv. Men jeg synes ikke, det resonerede med mig, så derfor stoppede jeg med at komme der. Og så nogle år senere, så for cirka 20 år siden, der døde min mor. Og mens hun var syg, og i forbindelse med at hun døde, så begyndte jeg, og der kom jeg første gang ved en clairvoyant, og begyndte at komme til clairvoyance, og oplevede, at der fik jeg svar på nogle ting, som var meget rigtige, altså ting, som jeg ikke havde kunnet tænke selv, men som virkelig resonerede med mig. Og det var så åbningen for, at jeg begyndte at arbejde med spiritualitet senere. Jeg har taget uddannelser i clairvoyance og i spiritualitet, og jeg har de sidste godt 5 år studeret Martinus kosmologi, som også er sådan mere teoretisk grundlag. Og det er alt det her, der gør, at jeg har sat et program sammen til i dag. Det er det, der gør, at jeg mener, at jeg har noget, jeg kan byde ind med i den sammenhæng. Men det var meget sjovt, da jeg skulle lave det her foredrag, at jeg fandt ud af, at der jo faktisk havde været sådan en eller anden form for religiøs eller spiritualitet, som en rød tråd i hele mit liv. Det havde jeg egentlig ikke set inden. Godt. Men nu til det vigtige, og det er jo, hvad er det her spiritualitet? Og jeg kunne godt tænke mig, at jeg tænkte sådan, hvordan skal jeg starte det her? Så tænkte jeg, at vi må starte med starten. Vi må helt tilbage til Big Bang. Og det, som jeg vil bede om at tænke over, når jeg nu siger det her, jeg skal til at sige, det er det logisk, den teori, vi har omkring for eksempel Big Bang? Er det logisk? Fordi hvis vi tænker Big Bang, for godt 13 milliarder år siden, der var der så en energi, der var så fortættet, at den eksploderede, og dermed blev vores univers skabt. Og cirka godt 5 milliarder år siden blev vores klode skabt. Og så sker der det fuldstændig magiske, mageløse, at livet opstår for 3,8 milliarder år siden. Helt af sig selv. Er det logisk? Jeg finder det ikke specielt logisk. Og derfor så synes jeg, at den forklaring, vi får, når vi kigger ind i det her anden vej, altså af spirituel vej, det giver en meget, meget mere logisk forklaring på, om livet sådan kan opstå helt af sig selv. Fordi det, som vi kan gøre i stedet for at tænke den her måde med, at det er noget dødt, som pludselig bliver levende, altså det her med, at jorden, som er død, pludselig bliver levende, fordi der opstår liv,
det her, altså den her egentlig absurde tanke, at noget dødt kan blive levende. Hvis man prøver at vende det om at sige, hvad nu hvis det der var, det var liv? Hvad nu hvis det der var, det var bevidsthed? Og det er det, som jeg mener er tilfældet. Altså at det, som er i vores, altså i det uendelige, i vores univers, det der er alting, det er bevidsthed. Og bevidsthed, det er liv, og bevidsthed, det er elektricitet, elektromagnetisme. Og det er det, som vi har omkring os overalt, og det siger vores naturvidenskab også. Så på den måde begynder det jo at spille sammen. Godt, den kom igen. Men hvis det der... Jeg gjorde den ikke. Nå, men I ved, hvad der stod. Der stod bevidsthed. Nej, fordi ellers så har jeg jo ikke, så ved jeg jo ikke, hvad jeg skal sige, hvis ikke jeg kan se det her. så det er det. Nå, men hvorom alting er, altså bevidsthed er det, der er. Og godt. Er det de andre, ved I hvad? Ja, det er rigtigt, de larmer ikke. Så godt. Ja, det prøver jeg at se, om jeg kan. Men bevidsthed, igen for lige at vende tilbage til det her, vi snakkede om, altså at det er bevidsthed, som er det, der er. Så hvis vi forestiller os, at det guddommelige er bevidsthed, og bevidsthed er liv, og det er det, som får lov at vokse og, på kloden, så er det på kloderne og i universet, så er det det. Nu står jeg her igen. Nå, ved du hvad? Ja, det er godt, men det er ikke rart, hvis du ikke kan høre. Jeg vil springe til det næste. Jeg vil egentlig vise, fordi hvis vi snakker om det her med bevidsthed, så snakker vi jo om, hvad er guddommen, hvad er Gud, hvad er altet, hvad er universet, eller det universelle. Og det kan være utrolig svært helt at begribe med sin hjerne, hvad er uendeligheden. Når vi snakker om bevidstheden, så snakker vi om, at den er uendelig. Så hvad er uendeligheden? Og der synes jeg faktisk, at det er en talrække, altså at vores tallet 0 har faktisk den perfekte forklaringsmodel i forhold til, hvad er det guddommelige? Hvordan kan alting være samlet i ét? Og hvis vi forestiller os, at det tænker jeg, det kan de fleste, altså vi kan godt forestille os, at vi har en talrække, hvor vi har alle plustallene den her vej, altså plus 1, og vi kan altid lægge 1 mere til, altså plus 1 og plus 1 og plus 1. Og vi har de negative tal, vi kan altid sige minus 1, minus 1, minus 1. Og på den måde, så kan vi egentlig godt forstå det her med det uendelige. Og det, som i virkeligheden sker for at forstå altet, for at forstå det, som er det, der er det guddommelige, det er, at hvis vi tager det her uendelige og lægger det sammen, altså de uendelige tal i plusrækken og de uendelige tal i minusrækken, så får vi et 0, så får vi det, som indeholder alt. Og det er det, det kan være et godt billede på at forstå, hvad er det guddommelige, når vi snakker om det i den her sammenhæng. Hvad er det? Hvordan kan vi på den måde samle alt? Der er også en anden og meget fin måde, som man kan tænke det guddommelige på. For det ene ting er, at vi er en del af det her alt, og der er et guddommeligt, som er et samlet hele. Men vi kan jo alle sammen mærke, som vi sidder her, og som jeg står her, at vi er også os selv, altså vi har også vores egen kerne. Vi er også individuelle individer. Og hvordan kan vi være det, når vi er en del af det her guddommelige, og når det guddommelige er alt? Og det kan vi faktisk, der er et andet godt billede på det. Fordi hvis I forestiller jer, at det guddommelige, altså det her 0, altså alt samlet, er et stort lys inde i en rund skærm. Lyset, det er alt. Og hvis vi så har en skærm, hvor vi så laver uendelig mange små huller i, så vil hver eneste lille hul, der vil der skinne lys ud. Et individuelt lys ud, som stadigvæk er en del af det hele, altså af altet, men som er individuelt. Jeg har prøvet at finde et billede, det var ikke så nemt at finde et billede, men det her, hvis man så lidt forestiller sig, altså alle de her små lys, der skinner ud, som er alle os mennesker, dyr og alle andre slags levende væsener, som er enkelte, altså som er individer, men som er en del af, tog jeg pære bare for at symbolisere dem, altså som er en del af det her fælles lys, eller som er en del af det her nultal, som jo indeholder alt. Så
det er sådan for at forklare, hvad det er, det her med altet, og det med vores individuelle del af altet. Altså vi er både en del af altet, og vi er individuelle på en og samme tid. Og en af de måder, som vi kan mærke det på selv, det er, hvis vi mærker os selv, så kan vi jo mærke, at vi har den her jeg-følelse indeni. Altså, vi kan også mærke, at vores jeg-følelse, den er den samme nu, som den var, da vi var børn og unge, eller og da vi var sådan unge, midaldrende osv. Og det er egentlig lige meget, hvor gamle vi bliver, altså hvilken alder vi har, om vi er i 50'erne, som jeg er, eller om man er i 80'erne, så vil vi alle sammen opleve, at den jeg-følelse, vi har indeni, den vil formodentlig ikke være ældre end omkring nogle 30 år gammel. Altså jeg ved ikke, om I selv har oplevet det, i hvert fald jeg, som er sådan lidt ældre end de helt unge, der sidder her, det der med, at man kommer ud og er i selskab med nogen, som er unge, og man tænker, at jeg er en af dem, og det synes de ikke, de synes, man er blevet gammel. Og det er jo selvfølgelig den der følelse af, indeni at være bare omkring de 30, sådan i 30'erne. Og det er det, der kendetegner den sjæl, vi har. Det er, at vi er, at vi egentlig ikke bliver gamle i den. Og på den måde, så kan vi også sige, det er også det, der viser os, at vi ikke er vores krop, at vi er noget andet end vores krop. Fordi at den følelse, vi har, den følger jo ikke kroppen. Altså, min krop er blevet gammel, men det er min følelse ikke indvendig. Så det er også en måde, man kan se det på. Og grunden til, at jeg tog det her billede, var fordi jeg tænkte, hende der, hun føler sig helt garanteret, som hende der. Er jeg ret overbevist om. Men jeg tænker også, at de vil have den oplevelse, eller den følelse i jer selv, at de netop er uforanderlige. Og det betyder jo ikke, at vi ikke udvikler os i det her liv. Det betyder bare, at vi er uforanderlige i kernen, altså i den sjæl, vi har, som en del af det uendelige, af guddommen, af det guddommelige. Så tog jeg også i den her ved, og det gjorde jeg, fordi at når jeg kommer nemlig nogle gange til at bruge ordet væsener, og det er der mange, der bliver sådan lidt generet af. Og det er fordi, når vi taler om liv, så taler vi jo ikke bare om det liv, som er på den her jordklode, hvor vi kender til planter, blomster og planter, som vi jo også kan se er levende, altså de vokser, de dør, og, altså, så det er vi sådan godt klar over, de er levende. Men der er jo også, så der er planter, der er dyr, der er mennesker på vores planet, men der er jo også en uendelighed af andre livsformer i det her store guddommelige nul. Og så tog jeg den her med, fordi at, jeg tænkte, det er da et meget godt billede på, at det kan se ud på andre måder end det, som vi normalt kender. Men jeg tror faktisk, at dem, som laver science fiction film, de får garanteret en indsigt sådan fra fra den åndelige verden til, hvordan kan de her væsener, som de har med i deres film, hvordan kan de i virkeligheden også se ud. Det, som vi snakker om, når vi snakker om os, altså så er vi jo på den fysiske, i den fysiske verden her. Og så har vi, der er den fysiske verden, som vi kender, og som også er altså uendelig, altså i andre planeter, andre, jeg vil helt bestemt tro, der er også andre universer osv. Så det er jo altså uendelig stort og fyldt med uendelig meget liv. Men det er alligevel stadig fysisk. Og så er der så samtidig den åndelige verden. Og den åndelige verden, den ikke-fysiske verden, som er en elektrisk-magnetisk verden, den er lys, den er kærlighed, den er ekstase, den er alt, hvad vi kan sige af gode superlativer. Det er det, som vi får, og som er i den åndelige verden. Og den åndelige verden er jo også en evig verden. Også fordi det går jo også i kredsløb, som jeg skal komme ind på senere. Men den åndelige verden, som vi jo er i, vi besøger faktisk den åndelige verden hver nat, når vi sover. Vi besøger den åndelige verden, når vi er mellem to liv. Og så på et tidspunkt, når vi er så udviklet i vores udvikling som menneske, så vil vi så tage permanent ophold i den åndelige verden i en rumtid. Men den åndelige verden, prøv at forestille jer, at man er i den åndelige verden. Lad os så sige, det er mellem to liv.
Der vil man, når man møder andre sjæle i den åndelige verden, så vil man jo ikke behøve at tale sammen, så telepaterer man med hinanden. Man forstår umiddelbart, hvad det er, den anden vil en. Og er det her lys, og er det her kærlighed, er det seksualitet, som også er. Det vil være sådan en stor sammensmeltning. Samtidig så vil der også være kunst, der vil være videnskab. Hvis det er, at man for eksempel laver et kunstværk i den åndelige verden, så er man ikke begrænset til sådan en 2D. Så kan man lave det i en 3D eller 4D, eller jeg ved selvfølgelig ikke, hvor meget det kan være ud i dimensioner. Men i hvert fald noget, som breder sig ud i en helt anden, på en helt anden skønhed, end den, som vi kender her fra den fysiske verden. Jeg kunne egentlig godt tænke mig, at... det vil jeg egentlig gøre der. En af de ting, som er en af de her store spørgsmål i livet, det er jo, hvorfor lever vi? Hvad skal vi overhovedet her på jorden? Altså, hvad er meningen med det hele? Og det har vi jo blevet stillet mange gange. Eller det har filosofer stillet det spørgsmål mange gange. Og hvis man ser spirituelt på det, så er der faktisk en meget logisk og fin forklaring på det. Hvis det er, nu snakker jeg tidligere om, at vi er en del af en uendelighed, evigheden. Og forestil jer lige, hvor lang tid det er. Det kan vi ikke forestille os, fordi det har ikke nogen start, og det har ikke nogen slut. Det er uendeligt. Og hvis det er, at vi skal have oplevelse i den her uendelighed, som sjæle, som væsener, så er vi nødt til at have livsoplevelse. Og livsoplevelse, det kan vi få i den åndelige verden, som vi så før. Altså vi kan lave kunst og videnskab, og vi kan telepatere, vi kan have en fantastisk livsoplevelse i den åndelige verden. Men for at få en livsoplevelse, som giver nogle andre talenter, så er vi nødt til også at komme i en fysisk verden. Og det, der adskiller den åndelige verden og den fysiske verden, det er jo, at i den fysiske verden, der vil vi mærke, hvis det er, at... Altså hvis vi slår os, så gør det ondt. Hvis vi bygger en bro, og den ikke holder, jamen så falder den sammen. Altså der er nogle lovmæssigheder, som vi skal, som vi er underlagt, når vi er i den fysiske verden. Der er noget logik, som vi er underlagt. Men vi er en del af det her, sådan et stort kredsløb, hvor vi kommer fra den åndelige verden, hvor vi har fået det her lys. Altså det her utrolige lys, den her utrolige kærlighed. Og på et tidspunkt fra den åndelige verden, der kan vi blive så mætte af det her lys, at vi faktisk begynder at længes efter at få det, som vi umiddelbart vil kalde mørke, men som jo, hvis man er der, hvor man har fået lys, så vil det faktisk blive det, der er, altså det, man er sulten efter, og det, der så bliver ens nye lys. Så fra at vi som sjæle er en del af den åndelige verden, så bliver vi så født ind i den fysiske verden. Der vil det stadigvæk være sådan, at vi udvikler os, faktisk sådan helt darwinistisk, vi udvikler os fra dyr til mennesker. Og vi har jo som dyr, altså hvad er det, der kendetegner dyr? Det er jo, at de har 2 hovedopgaver. Den ene, det er at søge føde, og det andet, det er at have afkom, og passe sit afkom og sikre, at det kommer i vej. Og det og dyret er jo en verden, hvor det er altså spise eller blive spist, altså det er 100% egoistisk i dyreverden, altså i dyreriget. Og det er der også rigtig mange mennesker, som stadigvæk har de her dyriske træk, altså vi har meget egoisme også i mennesker i dag. Men det, som er meningen med livet, som var det, jeg snakkede om før, det er livsoplevelser. Det er, at vi skal udvikle os fra at være dyr til at være et rigtigt menneske. Ikke bare sådan et menneske som jeg og mig, men et menneske, som er fuldkommen i alkærlighed. Et fuldkommen menneske, som udelukkende vil være til glæde og til gavn og velsignelse for andre dyr og mennesker. Så det er det, vi udvikler os hen imod. Og det er det, der er hele grunden til, at vi bliver født ind i den fysiske verden. Det er, fordi vi længes efter at få den her udvikling, altså vi længes efter at få den modstand, der er i den fysiske verden, hvor vi mærker det, når vi rammer noget, altså når vi slår os og så videre, det længes vi efter, og så går vi derfra i den verden hen og bliver alkærlige mennesker til sidst.
Men det kræver jo noget at blive et alkærligt menneske. Vi kan lære logik, vi kan lære videnskab, altså vi kan gå i skole, og det kan vi læse i en bog osv. Det, som vi ikke kan lære andet ved at opleve det, det er lidelse og smerte. Og fordi at vi skal udvikle os hen imod, at vi ikke længere kan gøre nogen fortræd, jamen så er vi nødt til i de her liv fra dyreriget og frem mod det her rigtige menneske, der er vi nødt til at opleve en hel masse lidelse og smerte. Nu valgte jeg at tage det her meget ikoniske billede fra Vietnamkrigen, fordi der er så mange krige, vi jo kunne tage frem i dag og sige, at der er så meget lidelse, og det har der jo været, så længe vi historisk kan se tilbage, og det er der jo også i dag. Utrolig meget lidelse. Der er også utrolig meget smerte i verden, fordi de mennesker, som lider, oplever jo smerte. Men det, der er hele pointen ved at opleve lidelse og smerte, det er, at når vi oplever lidelse, så kan vi lide med andre, altså så kan vi føle medlidenhed. Og når vi oplever smerte, så kan vi opbygge medfølelse med andre mennesker og dyr, altså andre, du bruger igen det her ord, levende væsener, altså alle andre livsformer. Så det er derfor, at vi har den her ondskab, som vi ser det umiddelbart i verden. Det er simpelthen for, at vi skal have lidelse og smerte. Og det er jo sådan, at hvis vi ser det her i det her, vi kalder teamligt perspektiv, altså ser det fra et enkelt liv, jamen så er lidelse og smerte jo fuldstændig ubærligt. Men hvis vi ser det hele på et overordnet plan, så er det med til at udvikle os hen imod at blive de her alkærlige væsener og mennesker, alkærlige mennesker. Og derfor så er det pludselig faktisk en måske meget af sin gave, men det er alligevel en måde, hvorpå vi får det, at vi kan opnå det, som vi gerne vil, nemlig at blive de her alkærlige mennesker. Så det er faktisk meget, meget kort fortalt, men ikke desto mindre knivskarpt, det som er grunden til, at vi oplever lidelse i verden. Så den der gamle fortælling, som det der har været det store skisme i den kristne kirke for eksempel, hvorfor er der ondskab, når Gud er god, for er Gud så god, når der er ondskab? Det spørgsmål er jo faktisk besvaret her, når det i spiritualiteten bliver forklaret således, at vi oplever lidelse, vi oplever smerte, fordi det udvikler os hen imod at blive alkærlige. Nu det her med at udvikle sig på den måde, det vil jo tage sin tid, så derfor det kan man ikke gøre på et liv, og det kan man heller ikke gøre på 1000 liv. Der skal tusindvis af inkarnationer til, både som dyr og så mere og mere som et udviklet menneske. Og derfor så er reinkarnation et meget centralt begreb i det her, når vi taler spiritualitet. Og det der sker, når man reinkarnerer, det er jo, at man, som jeg sådan antydede før, man kommer i, altså man dør, og så vil man træde ind i den åndelige verden, og så derfra vil man på et tidspunkt vende tilbage til jorden. Og når vi vender tilbage til vores fysiske liv, så vil vi har med fra tidligere liv, det er alle vores talenter, altså de talenter, som vi har opbygget i tidligere liv, de følger os i de kommende liv. Så derfor er det heller ikke spild af det, vi oplever. Altså det er derfor, at den her lidelse og smerte og den undervisning, vi også modtager, altså alle de gode ting i forhold til videnskab osv., at det får vi med, altså, så vi hele tiden løfter os et niveau. Jeg vil sige, at det bedste sådan bevis på, at der er reinkarnation, det er jo, at der er børn, som bliver reinkarneret, og som er genier, når de bliver reinkarneret. Og den lille Wolfgang Amadeus Mozart er vel måske i virkeligheden det bedste eksempel, som vi kender. Men der er jo faktisk mange børn, som er særligt talentfulde inden for sport, eller inden for kunst eller kultur, eller kunst og sang og så videre, musik, men også inden for videnskab. Altså som er dygtige til matematik og så videre, altså som er blevet genier inden for deres felt. Og der er ingen tvivl om, at ham her, Mozart her, han har været virkelig talentfuld komponist og musiker i 4-5 liv, inden at han blev født som Wolfgang og excellerede på den måde, han gjorde. Det tager tid at opbygge den slags talenter.
Men vi har alle sammen opbygget talenter, og når vi så har opbygget et talent til noget, jamen så vil der være nogle andre ting, vi i nogle kommende liv skal bygge. Hvis man faktisk forestiller os, at at vi som sjæl er sådan en diamant, jamen så vil vi have nogle sider, som allerede er slidende, og de vender faktisk væk. Så det, vi har i vores nuværende liv, det er sådan den uslidende side. Så derfor synes vi hele tiden, det kan være sådan lidt hårdt, men i virkeligheden så har vi en masse om bagved. Og jeg går altid og siger, at jeg er fuldstændig sikker på, at jeg har matematik. Det har jeg kunnet engang, det ligger bare langt bagved. Men i hvert fald så har vi alle sammen nogle talenter med, som vi har med i vores liv fremad. Når vi snakker reinkarnation, så er det måske også lige værd at nævne, at i hinduisme, der mener man jo, at man kan blive et dyr, for eksempel, hvis man har en dårlig karma i et liv. Men det mener jeg, det er ikke en del af den spirituelle opfattelse, fordi når vi ser spirituelt på det, så har man ikke mulighed for at blive andet end et menneske. Fordi at det kræver også et talent at bygge en krop, så vi kan ikke pludselig bygge en krop som en rotte, eller hvad der kunne være tale om. Vi kan kun bygge en krop som et menneske. Men til gengæld, så har det også indflydelse på, hvordan vi behandler vores krop. Altså hvad det er for en karma, som er et begreb, vi også lige kommer ind på om lidt. Hvordan vi har behandlet vores krop i det liv, vi er gået ud af. Hvis vi for eksempel har haft et liv, hvor vi har misbrugt narkotika og alkohol, altså måske flere liv i træk, så vil vi faktisk kunne opleve at blive født uden talentet til at bygge en funktionel krop. Altså så bliver man født med sygdom og så videre. Det kan være en af forklaringerne, at man ikke bygger en fuldstændig funktionel krop. Men det vidunderlige i det er jo, at så får man mulighed for, nu tager jeg et eksempel, hvis man for eksempel har haft et stort narkotikamisbrug i flere liv, så kan man blive født med Down-syndrom, eller altså kan der være snak om. Men i hvert fald uden at have mulighed for at blive ved med at gøre det, man har gjort. Og på den måde er det jo også en gave, fordi på den måde så bliver man jo sat i en situation, hvor man ikke længere kan gøre det, som man har gjort tidligere, altså drukket eller taget narkotika eller så videre. Så derfor så er det jo en hjælp til, at man kan komme videre og arbejde hen imod at blive det her fuldkomne menneske, som er den rejse, vi er på. Det kan lyde meget hårdt, og mange vil have svært ved at sådan acceptere, at der kan være en grund til det, men det ligger jo i tidligere liv, og vi har alle sammen været igennem alt muligt. Vi har alle sammen for eksempel begået selvmord, eller vil komme til at gøre det. Vi har alle sammen haft de her sygdomme. Vi har alle sammen skulle igennem den lidelse. Det er bare på forskellige tidspunkter i forhold til, hvor vi er i dag. Så det er en del af den her reinkarnation. En af de ting, som jeg altid sådan synes var enormt interessant at snakke om, det er, hvad der sker, når vi dør. Som sagt, vi kommer i den åndelige verden. Og en af de ting, som jeg synes, der er meget sådan en sentens, jeg elsker, det er, at den største overraskelse, når du dør, det er, at du lever. Altså den største overraskelse, når du dør, det er, at du lever. Fordi når vi dør, så er det jo kun vores fysiske krop, som vi træder ud af. Vi er stadigvæk vores tanker, vi er stadigvæk vores følelser, vi er stadigvæk vores talenter. Det har vi stadigvæk med. Og så træder vi så ind i den åndelige verden. Vi kan jo ikke tage de negative tanker og følelser med ind i den åndelige verden, for den var jo ren lys, som jeg fortalte. Og der kan man jo ikke have had eller bitterhed eller alle de her sådan grimme følelser eller slemme følelser. De kan ikke have plads i den åndelige verden. Så derfor så sker der det, at når vi dør, så skal vi bede om hjælp. Det er sådan et rigtig godt lille råd, hvis det er, hvis man er ateist, eller hvis ikke man det vil være umiddelbart ligge til ens højre ben at bede om hjælp, så vil jeg hermed sige, så skal man bede om hjælp. Det kan I godt huske, når det er. Så skal man bede om hjælp, fordi så kommer der en skytsengel, som bortsuggererer, altså fjerner de der negative følelser, som man måtte have af had eller bitterhed og så videre. Vrede, den slags følelser. Og så kan vi, når de der følelser er bortsuggereret, så når de er væk, så kan man så træde ind i paradis. Og paradis findes. Fordi når det er, at man er død og har fået bortsuggereret det her, så træder man ind i den zone, som hedder paradiszonen, hvor man får alt, hvad man drømmer om. Altså man kan tænke på et stort hus, og så har man det, eller man kan tænke på
en stor båd, så har man det, eller man kan tænke på et harem af mænd eller kvinder, så har man det. Så det er ganske fantastisk. Hvis man nu er jæger, så kan man også skyde alle de dyr, man vil, men man skyder i den åndelige verden ikke dyr. Og man har, altså hvis man nu har sit harem, så er det heller ikke nogen, der ikke vil. Så det er mere det, at man kan få det uden, at der ligger sjæle bag, men man kan få lov til at opleve, altså man kan få den der oplevelse af at få det, man går og længes efter. Og på et eller andet tidspunkt, så bliver man bare simpelthen så træt af at få alt det, man gerne vil have. Og så vil man så gå videre fra det, vi kalder paradis, og så ind i de åndelige verdener. Og de her åndelige verdener, det er et helt foredrag for sig, så det vil jeg ikke sådan komme nærmere ind på. Men i hvert fald, så går man igennem åndelige verdener for der på et eller andet tidspunkt at være klar til at blive født ind på jorden. Mange gange så er der sådan en regel, der siger, at man er i den åndelige verden cirka lige så lang tid, som man har været på det fysiske plan. Og det vil sige, at hvis man er blevet 80 år på det fysiske plan, så vil man have omkring 80 år på det åndelige plan. Bortset fra, hvis man dør som barn eller som ung, fordi så er der jo ingen grund til, at man har så lang tid i det åndelige plan, så vil man meget hurtigere komme ned på jorden igen og komme i gang med sin livsoplevelse. Så altså, der er paradis, og det er rigtig, rigtig skønt og dejligt. Men altså, er det noget, jeg bare siger? Hvordan kan jeg sige det? Fordi jeg kan jo ikke huske det, det som sker, når man dør. Men der er faktisk nogen, som har haft nærhedsoplevelser. Det vil sige, at de har været døde, har haft nogle oplevelser, og så vender de tilbage til vores jord, og så kan de fortælle om de her oplevelser. Og der er en fyr, der hedder Bruce Grayson. Han er professor i psykiatri og neurologi, og han har for nylig udgivet en bog omkring nærhedsoplevelser. Og han har studeret det her i 40 år, og han har mødt rigtig, rigtig mange, som har haft de her nærhedsoplevelser. Og nogle af de ting, som går igen, altså de fortæller meget det samme, bare sådan med små variationer. Og jeg tænkte egentlig, at jeg lige vil læse lidt fra hans bog, der hedder Efter. For at I kan høre, at der er andre, der har oplevet noget af det her med det smukke, som er på den anden side. Det her, det er en kvinde, der hedder Jane Smith, som fik sådan en nærhedsoplevelse som 23-årig, fordi at hun fik problemer med en narkose i forbindelse med en fødsel. Og hun beskrev det sådan her. Jeg befandt mig i en eng, klar i tankerne. Min identitet var intakt, og jeg var igen opmærksom på, at jeg havde en krop. Det var en smuk grøn eng med smukke blomster, smukke farver, belyst af et pragtfuldt strålende lys, som ikke lignede noget andet lys, vi har set, men der var himmel, der var græs, blomster med farver, jeg aldrig havde set før. Og jeg husker så klart, at jeg kiggede på dem og tænkte, nogle af de farver har jeg aldrig set. Og allermest underfuldt, det gik op for mig, at jeg kunne se det indre lys i alt det, der voksede, med dets vilde, pragtfulde farver. Det var ikke reflekteret lys, men en blid, indre glød, som skinnede fra hver eneste plante. Himlen over mig var klar og blå, og lyset var uendelig meget smukkere end noget lys, vi kender. Så det der med, at farverne er helt anderledes, det er sådan meget sådan en kendt ting, som bliver fortalt. Altså, at indtrykken er meget stærkere, og at mange af dem, der har haft de her nærhedsoplevelser, de siger, at det var meget mere nærværende, det var meget mere levende end i den fysiske verden. Og så kan man sige, det er jo i virkeligheden fordi, at vi er langt mere, altså vi er hjemmehørende i den åndelige verden. Vi er på besøg i den her fysiske verden for at få de her livsoplevelser. Så derfor, når de, der har den her nærhedsoplevelse, kommer til den åndelige verden, så kommer de hjem, så føler de sig, så føler de det meget klarere end her. Der er en ting mere, jeg vil læse fra den her bog, fordi det leder nemlig hen mod karma, som jeg også vil komme ind på. Og der skriver han, over halvdelen af dem, som havde en nærhedsoplevelse, sagde, at vi efter døden gennemgår vores liv og dømmer os selv, og på en eller anden måde må vi forholde os til konsekvenserne af ting, vi gjorde i livet. De sagde også, at hvad der sker os efter dette liv, altså det her, de lige har haft en nærhedsoplevelse fra,
Altså hvad der sker os efter dette liv, i hvert fald delvist afhænger af, hvordan vi levede før døden, og at vi også vil drage fordel af vores gode gerninger og handlinger i dette liv. Næsten halvdelen af de oplevede sager, og oplevede det er altså dem, der havde den her nærdødsoplevelse, så næsten halvdelen af dem, der havde de oplevelser, sagde, at i livet efter dette vil vi stadig være i stand til at observere vores kære, altså når vi er i den åndelige verden, så vil vi være i stand til at observere vores kære, som er her på jorden, som stadig er i live, og måske også kommunikere med dem og gøre noget for dem. De sagde også, at vi i livet efter dette stadig har sanseindtryk og fornemmelser, der minder om de fysiske, og kan sammenlignes med syn og hørelse, og at vi stadig har følelser. 2/3 sagde, at vi i livet efter dette møder vores kære, som var døde tidligere, og at de rent faktisk så eller fornemmede tilstedeværelsen af afdøde venner eller familiemedlemmer i deres nærdødsoplevelse. Og sådan nogle oplevelser, de er meget overbevisende for dem, som har oplevet dem. Men kan de i tilstrækkelig grad overbevise os andre om, at døden ikke er afslutningen? Og det er jo sådan en af de ting, man kan gå og fundere med sig selv og overveje med sig selv, hvor ligger jeg, hvad resonerer med mig i forhold til det. Men som jeg læste her, så er den måde, vi lever på i det her liv, det har en indflydelse på, hvad det er, der sker. Altså vi skal på en eller anden måde stå til regnskab for det. I den åndelige verden er det ikke at stå til regnskab for det på en dømmende måde. Det er mere, at man får en indsigt i de ting, jeg har gjort. Hvordan har det føltes for eksempel for andre? Altså man kan simpelthen mærke, hvordan en oplevelse af noget, man har gjort, hvordan det blev modtaget hos den, man gjorde det for. Altså gjorde det imod. Så det er sådan en læring, man får, men det er sådan lige efter døden, altså ligesom i nærdødsoplevelserne, så er det lige efter. Men altså karma, det er sådan helt kort fortalt, så er karma, det er en energi, vi sender ud, som på et eller andet tidspunkt vender tilbage til os selv. Altså fordi energi går i kredsløb, og alt det vi gør, er energi, vi sender ud, og som vender tilbage til os selv. Og karma er ikke ond, eller god, eller dårlig. Karma er i virkeligheden undervisning. Og det vi kan bruge karma til, det er, at vi kan spekulere over, når vi oplever nogle ting, hvorfor oplever vi det? Er der noget, jeg skal lære af det? Er der noget, der kan hjælpe mig til at blive til at blive et bedre menneske? En af de ting, som jeg selv har oplevet, efter at jeg sådan begyndte at studere det her med spiritualitet og karma, det er, at jeg faktisk gør en anstrengelse for, at jeg selv bliver et bedre menneske. Altså at jeg tænker over, hvad jeg gør. Jeg snyder ikke. Jeg snød meget før, men sådan, altså hvis jeg nu fik for mange penge tilbage, så i et supermarked i gamle dage, så sagde jeg måske ikke noget. Det vil jeg til hver en tid gøre i dag. Altså jeg er begyndt at være opmærksom på, at det jeg sender ud, det kommer jo igen. Og det er jo sådan, altså karma kan jo godt være sådan lidt en til en, hvor man siger, men altså hvis du snyder andre, så vil der også være nogen, der snyder dig. Det er sådan meget logisk at se på det på den måde. Men karma kan også komme på en måde, hvor det er mere sådan af frekvensen, altså det er niveauet af det, man sender ud, som man får tilbage, som altså ikke er en en-til-en, altså så man umiddelbart lige kan genkende det, men sådan at man oplever nogle ting, hvor man tænker, det gav mig den her følelse, måske det er det, jeg skal ind og se på. At den følelse har jeg givet andre, altså at det er den måde, at det kommer tilbage. Det der så er sådan en lille smule skræmmende ved karma, det er 2 ting. For det første, det er næsten det værste, det er, at vores tanker er også en del af karma. Det vil sige, at de tanker, vi har, det er også energi, vi sender ud, og som vi får tilbage. Så det betyder noget, hvad vi tænker. Ikke bare, hvad vi siger, hvad vi gør, men Gud hjælper os, hvad vi tænker. Det er sådan en som mig, det har jeg i hvert fald godt tænke lidt over. En anden ting med karma, det er, at vi kan også få karma, som kommer fra tidligere liv. Det vil sige, at der kan ske noget, som er noget, vi har gjort i tidligere liv, og hvor vi så møder det i det her liv. Og så kan vi jo ikke sådan genkende, hvad det er, det kommer af. Men så kan vi i højere grad måske tage det ad notam og sige, men okay, det kan lære mig et eller andet omkring, hvordan jeg gerne vil være som menneske. Karma er i virkeligheden noget, som vi har haft med, også i kristendommen. Jesus sagde i bjergprædikenen, at alt hvad I ønsker, at andre skal gøre mod jer, skal I også gøre mod dem. Og der er jo også, altså, som du så høster du, og så videre. Så der er mange sådan ting i Bibelen, i Det Nye Testamente, som også understreger det her med karma. Så det er altså ikke noget, som hører kun hinduisme og buddhisme til, det er noget, som vi egentlig alle sammen, som vi har haft med hele tiden.
Men det har bare fået en renæssance nu her, hvor vi taler mere spirituelt om det. Med karma, der har jeg faktisk en historie, jeg godt vil fortælle jer i forhold til det her med, at man kan opleve noget, og så kan man tænke, hvor fanden kommer det fra, og hvordan kan jeg finde ud af det, og hvordan kan jeg lære af det. Jeg oplevede det, at sidste år, der fik jeg en arbejdsgiver, som i den kontrakt, han ville lave med mig, der begyndte han at blande sig i, hvad jeg skulle lave i min fritid. Fordi jeg synes, det var utilstedeligt. Men det mærkelige var, og det mest skræmmende var, at det havde faktisk haft en anden arbejdsgiver tidligere, som også ville blande sig i, hvad jeg lavede i min fritid. Og så tænkte jeg, altså når det kommer flere gange, så er det jo ikke, altså, så er det jo ikke tilfældigt. Så er der noget, jeg må kigge på. Og så tænkte jeg, altså er jeg kontrollerende? Så tænkte jeg, er jeg kontrollerende over for mine børn? Nej, tænkte jeg, det er jeg sgu ikke. De får godt nok lange, de får hvide rammer og sådan. Altså jeg er ikke kontrollerende over for nogen. Så hvor kommer det derfra? Hvad er det, jeg skal lære? Og jeg tænkte faktisk meget over det, fordi jeg synes, at det var en lille smule påfaldende. Og så fik jeg hjælp af en, som også arbejdede med de her ting, og hun hjalp mig til at indse, at det var mig selv, som kontrollerede mig selv. Fordi jeg altid gik og sagde til mig selv, men laver du nu også det rigtige? Men nu laver du en overspringshandling. Men du burde lave noget andet. Du burde gøre det der, men du gør det der. Du skal også. Og jeg var sådan hele tiden efter mig selv. Og da det gik op for mig, at det var det handlede om, så forsvandt det faktisk. Så er jeg ikke længere efter mig selv, fordi jeg pludselig fandt ud af, at det var det, jeg gjorde. Altså jeg blev ved de her oplevelser, så blev jeg bevidst om, hvad det var, jeg gjorde med mig selv. Så det der med, hvad vi oplever, kan vi bruge til at kigge ind i, når jeg møder det her, hvad er det så, jeg skal lære af det her? Så det springer vi lidt i det til energi. Jeg talte jo om, at vi har vores følelser, vores tanker, vores talenter er i energetisk form, og det er omkring os. Jeg har taget det her billede med sådan en aura, lidt karikeret, men ikke desto mindre, af en aura, hvor man kan se, at vi har sådan et energifelt omkring os. Det går sådan, altså vores energifelt, altså vores aura, det går igennem, og sådan er omkring os, altså så det er, og det er jo så også en måde netop det her, altså som viser det her med, at vi er ikke vores krop, altså den her jeg-følelse er ikke vores krop. Vores krop er vores redskab til at gå ud og få livsoplevelse, men vores indre er en energi, som ligger rundt om og igennem vores krop. Og så kan man sige, i forhold til, hvad er hjernen så? Altså der er jo mange, i naturvidenskaben har man jo, altså der studerer man jo meget hjernen for at sige, hvad er vi for mennesker? Altså hvad er det, der sker? Altså hvorfor reagerer vi, som vi gør? Men hjernen er i virkeligheden bare det samme som en gammeldags radio, altså en modtager. Og vi ved jo alle sammen godt, at musikken er ikke inde i den her radio. Altså musikken bliver sendt med radiobølger til radioen, som transmitterer videre til en modtager, som en højtaler osv. Jeg er ikke specielt inde i den slags, men så meget, i hvert fald, så meget ved jeg. Musikken er ikke her. Musikken går igennem radioen. Og præcis det samme med hjernen. Hjernen er ikke vores bevidsthed. Hjernen er den modtager, som modtager signaler fra vores energifelt, som er omkring os. Og så går det via hjernen ud i nervesystemet. Så det er den måde, energi på den måde fungerer på i forhold til vores krop. Vi snakker også, når vi snakker om energi i spirituel sammenhæng, så snakker vi også ofte om frekvens, at man skal være på en høj frekvens, eller jo højere frekvens man er på, jo bedre er det. Så de fleste af os, vi vil rigtig gerne være på en høj frekvens. Men det er sådan, at når vi er i dyreriget, altså når vi er her på jorden, så er vi på en lav frekvens. Og den frekvens, den bliver højere og højere, når vi er i den åndelige verden, og så er vi på en meget, meget højere frekvens. Men vi kan rent faktisk arbejde med vores frekvens ved at lave nogle af de sådan mere traditionelle ting, altså for eksempel meditere og lave sådan nogle åndedrætsøvelser, vi kan lave forskellige sådan spirituelle øvelser. Så på den måde kan man arbejde med sin frekvens. Det der er med frekvens, det er jo, jeg ved ikke om I har hørt sådan det her udtryk law of attraction, ikke at jeg vil komme meget ind på det, men det er jo det samme med det her, med det vi sender ud, det får vi tilbage. Men det vi sender vi ud på en frekvens, altså på en bestemt frekvens, og vi kan kun modtage det, der er på den frekvens. Lidt ligesom altså med radioen, ikke? Altså det, der er på den frekvens, altså hvis det er FM et eller andet, så er det et helt bestemt program, vi får, og hvis vi skruer lidt på radioen, så får vi et andet program, så fordi det er en anden frekvens. Så vi modtager kun det, der er på den frekvens, hvor vi selv er. Så derfor så er det faktisk vigtigt, at vi højner vores frekvens. Og nu snakker vi om før det her med, når vi gik ind i de åndelige verdener, altså når vi for eksempel dør, når vi er
udover når vi har været i paradis, når vi går fra paradis og ind i de her åndelige verdener, så vil vi også kunne opleve det, som er på den frekvens, vi selv er på. Så det med frekvens og med at højne sin frekvens, det er noget, som vil være fint at tænke på. Og deri ligger jo også det her med at være til glæde, gavn og velsignelse, det højner også frekvensen. Så det er altid godt at have med i sit liv. En anden ting, hvis den kommer, som er vigtigt at have med i sit liv, når vi snakker om spiritualitet, det er det her begreb bøn. Altså bøn, som jo i virkeligheden er lidt uleset. Altså den har i hvert fald haft en tid, hvor det ikke er blevet, hvor der ikke er blevet set med milde øjne på bønnen. Men bønnen er jo i virkeligheden et vanvittigt stærkt redskab, som vi har fået. Når vi snakker om den åndelige verden, det har jeg måske i virkeligheden ikke været så meget inde på, men altså i den åndelige verden, nu ved vi, når vi dør, så er vi i den åndelige verden. Så det vil sige, at der er masser af afdøde sjæle, som er i den åndelige verden, inden de skal reinkarneres. Der er også i den åndelige verden sjæle, som er så udviklet, at de ikke længere skal reinkarneres på jorden, men som bare bor i den åndelige verden. Og de her sjæle, som er i den åndelige verden, de har forskellige opgaver. Nogle af dem, de laver videnskab og laver nye kropsformer og sådan noget til fremtidige mennesker, for eksempel. Kunne være. Men nogle af dem har også den opgave at hjælpe os, altså at være vores skytsengle. Vi kender godt begrebet skytsengle. Men de har den opgave at hjælpe os og at gøre det, der skal til for, at vi oplever og opnår det, som vi skal opnå. Selvfølgelig hele tiden med hensyntagen til den karma, som vi også har, som vi hele tiden har med, altså som gør, at vi ikke nødvendigvis kan få alt, hvad vi godt kunne tænke os at få i det her liv. Men når vi snakker om bøn, så altså, der er mange måder. Der er meget, vi gerne vil bede om, og der er mange, der sikkert vil gerne vil bede om at vinde 10 millioner i lotto, eller at Danmark vandt EM i fodbold, eller sådan noget. Og så kan man sige, at den slags bønner er der ikke meget krudt i. Det er ikke den slags bønner, vi kan få noget ud af. For det første, fordi det er jo ikke alle, der kan vinde i lotto. Det er heller ikke alle, der kan vinde i fodbold. Der er jo kun et land, hvis vi tager fodboldturnering, der er kun et land, der kan vinde. Så hvis alle beder om at få lov at vinde, jamen, så kan man jo ikke opfylde den bøn. Det er simpelthen umuligt. Og det samme også med lotto. Man kan også have en karma, der siger, at man ikke skal leve i overflod af alle de penge. Eller der kan være, altså jo så er penge ikke særlig, det har ikke nogen høj værdi i den åndelige verden. Altså det er ikke gods eller guld, der gør, der er det, der bliver talt i. Altså det er jo, hvordan vi opfører sig. Så det med penge og sådan noget, det er ikke den slags bønner, vi skal have. Men det, man kan bede om, og derfor bønnen faktisk kan have en virkning, det er, at man kan bede om at få styrke til at gennemgå og gennemleve det, vi som mennesker skal gennemleve. Når vi oplever noget, som er svært, så kan vi bede om styrke til at komme igennem det. Fordi vi kan jo ikke undgå det, som vi oplever, der er svært. Fordi at det er karmisk, at vi oplever det. Så vi kan ikke komme udenom det. Men i bønnen, der kan man bede om at kunne få styrken til at kunne leve det. Og så kan man sige, at i bønnen, altså det der med, at den her måde at bede, altså at få styrke til at gennemleve det, man skal igennem, og den mest ophøjede måde, man kan bruge bønnen, det er, at man beder om, at den bedste ting sker i en given situation, og at hvis det skal gå ud over nogen, jamen, så må det gerne gå ud over mig. Altså at man sådan helt får den her altruistiske tankegang, altså jeg er der for alle andre mennesker, altså det er ikke mig, der er væsentligt, det er andre menneskers velbefindende. Så det kan man gøre med bøn. I øvrigt så tænker jeg, det glemte jeg faktisk at sige, da vi snakker om karma. Altså karma kan sådan set godt opløses på en eneste måde, hvis man har noget karma med inden for tidligere liv eller fra det her liv. Og det er, hvis man når dertil, hvor man ikke længere er i stand til, altså ikke længere kan nænde at gøre det, som man har fået karma for. Og det mest sådan oplagte eksempel, det er jo det her med, at hvis man ikke længere kan nænde at slå ihjel, jamen, så kan man heller ikke selv blive slået ihjel. Men det er altså virkelig sådan, at man er en af dem, som for at den her karma bliver ophævet, så er det jo en af dem, som for eksempel under 2. verdenskrig er der en fortælling om nogle soldater, som sagde, jamen vi vil ikke slå ihjel, vi vil ikke skyde nogen, og så blev de selv skudt. Altså at de vælger den skæbne frem for at gå ud og slå andre ihjel. Så det er først, når man er derhen, at man kan slippe for den her karma. Så altså i bønnen, der kan man sige, Jesus, da han sad i Getsemane have der på skærtorsdag og ventede på sin dom, altså
på korsfæstelsen om fredagen, der siger han jo også, der beder han også til Gud og siger til Gud, lad denne kald gå forbi mig, altså lad mig ikke opleve det, jeg skal opleve, men ske ikke min, men din vilje. Altså det her med at sige, der kan være en karmisk grund til, at jeg skal opleve det, så ske ikke min vilje, at jeg skal slippe for det, men din vilje, hvis det er det, der er vigtigt. Altså hvis jeg ikke kan komme ud af det. Og så kan man sige, i forhold til Jesus og Getsemane have, ja, så var det væsentligt, at han gennemgik korsfæstelsen. Så for dermed at vise, hvordan man kan være fuldstændig tilgivende, selv når man er i den situation, at man bliver korsfæstet. Men det er sådan tanken om bøn. Og den eneste ting, jeg vil sige omkring bøn, så kan være lidt sjovt, fordi man kan jo godt sådan selv lege lidt med de her ting. Og den bedste måde, som jeg i hvert fald bruger hver gang, hvis jeg for eksempel skal parkere inde i København. I kender godt den her parkeringsguide, ikke? Hvis jeg skal parkere inde i København, så beder jeg altid en bøn om, at der må være en plads. Jeg skal sige det lidt i god tid, altså fordi man kan ikke bare komme og køre ind, og så siger jeg, beder om det, fordi så har vores skytsengel jo ikke haft tid til at foranledige, at der bliver en plads. Men hvis vi siger det i god tid, enten at der er en plads, eller at der er en, der kører, så man kan få en plads, så vil jeg love jer for, at I får en parkeringsplads. Så I kan lige prøve det selv, og det er jo sådan en meget god måde. Man siger også, at når man sådan starter med at bede, så vil man faktisk opleve, at mange af de ting, som man beder om, de vil sådan gå i opfyldelse, fordi så får vi ligesom syn for savn, så kan vi se, at det virker, og så bruger vi det mere. Men bøn er i hvert fald under alle omstændigheder et fuldstændig fabelagtigt redskab til at sikre, at man har styrken til at gennemgå det, som man skal gennemgå. Så vil jeg lige ganske kort sige noget omkring clairvoyance, fordi det er også en af de ting, som man oftest benytter sig af, hvis det er, at man, hvis man sådan opsøger det spirituelle. Også fordi jeg jo selv laver clairvoyance, så er det helt oplagt, at jeg lige nævner det. Men en clairvoyance, det jeg vil gøre, hvis jeg skal lave clairvoyance, det er, at jeg får en kunde, som kommer ind til mig, som har en eller anden problemstilling, som altså det vil de i hvert fald typisk have, som de gerne vil have svar på. Eller have noget inspiration til. Og så vil jeg sætte mig i en frekvens, apropos det der med at sætte sig i en højere frekvens. Jeg vil simpelthen gøre noget, som sætter mig i en højere frekvens, så jeg kan få adgang til de guider, som er i den åndelige verden. Og det kan være guider, som både kan være vores afdøde, hvis man er god til afdøde kontakt, og det kan være altså de her guider, som er som ikke længere bliver født ind på jorden, men altså som er højere udviklet simpelthen. Og så kan man få svar på de spørgsmål, man har. Det, som der er i clairvoyance, det synes jeg er meget væsentligt at sige, det er, at vi har jo som individer jo vores egen fri vilje. Og det har vi også, når det kommer til de her ting. Altså det er ikke således, at vi kan få at vide, hvordan ting vil være, og så er det sådan, og så kan det ikke være anderledes. Både i clairvoyance, altså når man giver clairvoyance, altså når man giver de råd og den vejledning, der er i clairvoyance, så vil man sige, hvad der kunne være en god idé at gøre, og så videre. Man lægger nogle muligheder frem og siger, hvad der er god energi på. Sådan. Men vi kan jo altid som mennesker vælge at gøre noget andet. Så det er sådan væsentligt, synes jeg er væsentligt at sige i det hele taget, når vi snakker om det her spirituelle, at vi har vores frie vilje lige meget, hvordan vi vender og drejer det, så er det helt essentielt. Vi får fat i vores guider, når jeg laver clairvoyance, har jeg fat i nogle guider, som giver mig de beskeder, jeg skal bruge. Men vi kan jo også arbejde med vores egen intuition. Og når vi bruger vores egen intuition, så er der jo egentlig 2 steder, vi kan henvende os, hvis man kan sige det sådan. Og det ene, det er til de talenter, man har med fra tidligere liv. Altså vi er jo som sagt ikke bare det her liv, vi er jo på toppen af alle vores talenter. Og dem har vi jo måske ikke dagsbevidst, altså vi har ikke bevidst adgang til de her talenter, men de ligger jo i os. Så hvis vi begynder at mærke efter med det, vi kalder intuition, jamen så vil vi kunne få adgang til den viden, der ligger der. Og vi kan også med intuition altså arbejde med at få fat i vores egne guider og på den måde få inspiration. Så det er en måde at arbejde på. Og det her med intuition, altså det er jo virkelig noget, man kan træne med sig selv også og blive rigtig, rigtig god til at mærke efter. Og det, der sker, når man bruger sin intuition, det er, at man får adgang til viden, til det her videnshav, der er i den åndelige verden. Altså al den viden, der er, uden at skulle bruge analyser, uden at skulle, altså hvor man får det ind som en inspiration, og så ved man, hvad der er det rigtige at gøre. Og det er en meget, meget effektiv måde at træffe beslutninger på, som ikke er analyseret, men som er intuitiv. Og de kan være meget, meget mere værd end de beslutninger, vi for eksempel laver, når vi laver analyser osv.
Det sidste, som jeg vil komme ind på, det er livslove. Fordi ligesom vi har livslove på, eller ligesom vi har love, altså fysiske love, når vi taler om vores fysiske verden, altså vi har tyngdekraften og alle andre, altså der er flere forskellige andre love, så har vi også psykiske livslove. Altså der er nogle principper, kan vi også kalde dem, som altid vil gå igen og igen, og som vi ikke kan afvige fra. Karma-princippet har vi jo talt om nogle gange. Altså det kan vi ikke afvige fra. Altså den energi, vi på et eller andet tidspunkt har sendt ud, den vil komme tilbage, og så må vi lære. Altså så må vi tage den ind, og så må vi opleve det igen, indtil det udvikler os til at blive et bedre menneske. Men der er også for eksempel kontrastprincippet, og kontrastprincippet, det står for det her med sult og mættelse, som jeg var inde på i starten. Altså det her med, at vi længes efter. Hvis vi har været i den åndelige verdens lys, så begynder vi at længes efter mørke, at længes efter at den fysiske verden, med alt det vi vil kalde mørke i dag, men som jo, hvis man er i lys, så vil det være det, man længes efter, og dermed bliver det lyset. Så vi går altid mod lyset, kan man sige på den måde. Så kontrastprincippet, det er, at der hele tiden er den der dualitet. Vi kan jo ikke se noget, hvis ikke der er en kontrast. Hvis det hele er hvidt i hvidt, jamen, så kan vi ikke se nogen konturer, det samme hvis det hele er sort. Så der er nødt til at være kontraster. Altså, vi kan ikke mærke kærlighed, vi kan ikke genkende kærlighed, hvis ikke vi har mærket det modsatte, eller vi kan ikke genkende lys, hvis ikke vi kender mørke osv. Så det er en af de principper, der er. Så er der kredsløbsprincippet, for at tage et andet, og det er det her med, at alting går i kredsløb. Altså der er både selvfølgelig nat og dag, altså dagens kredsløb, og der er årets kredsløb, og der er et livs kredsløb, og så er der også altså på den helt store klinge andre kredsløb. Og det, som man kan sige, det er, altså, og netop karma, altså den energi, der går i kredsløb, altså, så det er simpelthen et princip, som er ufravigeligt, altså en livslov. Det der, nu har jeg lige skrevet urbegær også, fordi jeg tænkte, jeg vil lige sige, at det der får os til hele tiden at søge, at få livsoplevelser, hele tiden at være i gang med den her, med det her, altså den her udvikling, med de her kredsløb, altså at vi i det hele taget er i det er, at vi har et urbegær, altså vores jeg, den her inderste kerne, har et begær efter livsoplevelse, og det er det, der holder det hele i gang, simpelthen. Så det er også et princip, kan man sige. Så det var sådan meget kort. Der findes flere andre principper, og dem kan man komme ind på et andet foredrag en gang. Og så kan man sige her til sidst, hvad skal vi egentlig tro? Det er således, at hvis vi snakker religion, så vil der jo altid være et sæt af regler, som man skal købe ind på. Men når vi snakker spiritualitet, så kan man tage det, som resonerer med en. Altså man skal ikke nødvendigvis tage hele pakken. Det jeg har fortalt i dag, det kan man sige, det tror jeg på det hele. Men det behøver man jo ikke at gøre. Man kan tage det, som sagt, som resonerer, altså det, der giver mening for en. Så det, som du kan overveje at lige bruge et minut på her, det er der noget af det, som jeg har fortalt, som resonerer med dig. Så det vil jeg bare, så nu vil jeg lige give jer lidt tid til det. Hvis det er, at du har kommet i tanke om noget, der resonerer med dig, så vil det være rigtig fint, at du tager det med, og så måske finder en at tale med i pausen, som vi får nu. Så vil det jo være et helt oplagt emne at spørge en af de andre, der er til stede her, og sige, hvad resonerer egentlig med dig? Altså, hvor er du? Hvad synes du om det her? Så jeg vil godt opfordre dig til, at når vi har en pause nu her, at I så taler med nogen, som I måske ikke kender, eller også selvfølgelig også dem, I kender. Men brug lidt tid på det. Og så tager vi en pause indtil klokken 15:15, og så mødes vi her igen, og så vil der være mulighed for at stille spørgsmål, og så skal jeg efter bedste evne forsøge at svare på dem. Man er altid sådan lidt spændt her, når man har holdt en pause, om der stadig er nogen tilbage. Og især i dag jo, fordi der er det her fodbold, som jeg jo ikke ved ret meget om, men jeg forstår, at der er en fodboldkamp. Landskamp, eller? Det er det, så jamen, det er godt. Så er der mulighed for at stille spørgsmål. Jeg har Jakob, han står med mikrofonen, fordi så kan vi alle sammen høre, hvad det er, der bliver spurgt om. Og der er ikke nogen spørgsmål, der er for store eller for små. Hvis de er meget store, så kan det være, eller, så kan vi se, om jeg kan svare på dem, men det håber jeg kan.
Men alt er muligt at lægge frem. Hej. Jeg havde bare et spørgsmål til det med sjælene. Ja. Sådan, hvornår ved man, at man skal tilbage til jorden igen, når man er kommet? Altså når man er der i den åndelige verden, hvornår man ved, at det er ved at være tid. Ja. Det er igen det her med sult og mættelse, altså man får en længsel efter at komme tilbage og gå i gang med sin livsoplevelse. Forestil dig lidt, at hvis man dør som gammel, og det er jo sådan set det allerbedste, vi kan, det er at dø, når vi er sådan oppe i, altså blevet gammel og træt og klar til at gå videre, altså træt i livet. Hvis man så kommer ind i den åndelige verden, altså så har man først et paradis, hvor man kan få alt, hvad man ønsker, og så går man videre i de her meget spændende åndelige verdener. Og når man er der på et eller andet tidspunkt, så har man ligesom været runden igennem, og så vil man få den der trang til, altså den her lyst til at komme tilbage. Hvis man er gammel, det er jo egentlig derfor, jeg nævnte det med at være gammel, hvis man er gammel, jamen, så vil det tage noget tid, altså så skal man ligesom, altså det er så lidt som en sommerferie i virkeligheden at komme mellem de her to liv. Det er at tage på sommerferie, så man skal lige have tid til at restituere sig. Men meget af det foregår faktisk på en sådan automatfunktion. Altså, nogen snakker om, at man, inden man kommer ned på jorden igen, at man ligesom har aftalt, hvad det man skal opleve i det her liv. Og en lidt anden måde at se på det på, det er, at det er lidt mere automatisk, altså at man bliver født ned i igen der med frekvens, altså der hvor frekvensen er den rigtige i forhold til det man selv, den frekvens man selv kommer med, at så bliver man, kommer man ned i kommer ned i en befrugtning. Så er det når man bliver født? Eller er det... Ja, og så får jeg lyst til at sige noget nu. Jeg elsker at stikke fingrene ned i debatter, der er betændte. Men altså, jeg vil godt lige understrege, at der hvor sjælen kommer til hvor sjælen kommer i kvindens livmoder, det er ved befrugtningen. Det er i det øjeblik, befrugtningen foregår. Der er sjælen med. Der sker sådan en lille eksplosion. Faktisk lidt ligesom Big Bang, bare en lille bitte... du ved, som det store i det små, det har jeg ikke sagt så meget om, men det vil være det samme. Der skal sådan en lille, man har faktisk lavet sådan nogle undersøgelser, hvor man kan se, at der er sådan en lille lys ved selve befrugtningen. Og det er der, hvor sjælen inkarnerer i det her foster. Så så det er på det tidspunkt, og der er noget automatfunktion i det. Altså. Jeg har bare et spørgsmål der. Hvor mange sjæle er der så? Fordi der blev født flere og flere børn på kloden. Så. Ja, det var også sådan et spørgsmål, jeg engang havde. Men i virkeligheden, så er vi uendelig mange. Og så er vi ude i det der begreb igen med uendelig, som er lidt svært at forstå. Men der er ikke, vi er interplanetariske væsener. Det vil sige, at vi bliver ikke kun født ind, nødvendigvis kun på den her klode, altså på jordkloden. Vi kan også blive født ind på andre kloder. Så derfor så kan vi sagtens, og der er også været snak om, at grunden til, at vi bliver født så mange ind lige nu, det kan der være flere årsager til. Den ene det er, at der er så meget livsoplevelse, altså så meget lidelse på vores planet. Det er grov kost at komme her. Og derfor er der mange, som ønsker at blive født ind her, fordi at der får man den her livsoplevelse, som gør, at man får sådan lidt en forceret udvikling. Man får i hvert fald en udvikling, det er man næsten helt sikker på. Så, men det der med antallet, eftersom at der er uendelige, altså det her guddommen, eller guddommen, altet bliver udspaltet i uendelige små sjæle. Altså der er simpelthen ikke, der er ikke et antal. Men man kunne kun blive et menneske igen? Lige nu, hvor vi er, her og nu, i vores udvikling, der kan vi kun blive menneske. Heldigvis. Så vi kan ikke blive noget andet herfra. Men afhængig af, hvordan vi behandler vores krop, så kan vi jo blive født, som jeg sagde, med visse skavanker og sådan. Så det betyder noget, hvordan vi behandler vores krop. Men vi kan kun blive et menneske, fordi vi har talentet til at bygge en menneskekrop. Vi har ikke talent til at bygge en anden slags krop. Så der findes også mennesker på andre planeter, eller hvad? Fordi hvis man kan blive reinkarneret andre steder ind på jorden, så kan man også blive andet end mennesker, eller mennesker andre steder? Der vil helt sikkert også være kloder, hvor der er nogen, som ligner os, hvor det er det samme.
Fordi ellers altså det er du fuldstændig ret i, det er godt tænkt, altså, at der skal man være det samme. Så det er det der slide, jeg havde med de der aliens, altså det vil være nogle andre, altså sådan nogle kan vi ikke blive, fordi det har vi simpelthen ikke talentet til at bygge. Ja. Nu ved jeg godt, der ikke er dumme spørgsmål, men det kan godt være, der kommer et her alligevel. Jeg ved godt, der ikke er dumme spørgsmål, men det kan godt være, der kommer et alligevel her. Hvis man bliver født igen, så kan man vel også egentlig skifte køn? Eller hvad? Nej. Nej? Det er faktisk ikke. Så jeg er også kvinde i mit forrige liv, er det det, du siger? Det har, ja. Altså i forhold til den kosmologi, som jeg følger, der kan man kun blive født i et køn. Altså man har simpelthen et køn, det samme køn, hele vejen igennem dyreriget. Altså fra dyr til, hvor vi bliver menneske. Så du vil også blive født som kvinde igen. Ja. Der er nogen, som har haft nogle oplevelser, hvor de er blevet taget tilbage til tidligere liv, hvor de sådan oplever, at de er mænd. Og det har der været sådan lidt snak om, jamen er det så fordi de er mænd, eller fordi de i virkeligheden sætter sig i en anden sted, eller sådan. Altså fordi det er jo energi. Altså. Så det kan være lidt svært at svare på, men altså mit klare svar er ubetinget, du bliver kvinde. Du fortsætter med at være kvinde, lige indtil at du bliver et fuldkomment menneske. Mm. Så hvornår ender man med at være et fuldkommen menneske? Hvornår ender rejsen? Hvad er det, der gør, at man ender rejsen? Eller man når hvad? Altså, hvad? Det her med, hvornår ender rejsen, hvor man er et fuldkommen menneske? Det er jo et godt spørgsmål. Altså det er der, hvor man udelukkende kan være til glæde, gavn og velsignelse for andre mennesker. Altså hvor man ikke længere kan gøre ondt. Altså hvor man er moralsk. Altså i virkeligheden så det ord, som er allervigtigst her, det er moralen. Når man har udviklet sin moral, der kan man være det her fuldkomne menneske. Så man har en høj moral. Og så er der også nogle andre ting, der skal være, som jeg ikke vil komme ind på her. Men det er sådan en høj moral. Men når du ender der, hvor du har den høje moral, er der så stadig udvikling i at sende dig tilbage? Nej, så har man, altså det som vi ligesom er blevet lært, det er, når man nu har den her moral, jamen så vil man gerne inkarneres på jorden, eller komme på jorden, for at have en livsoplevelse. Altså så er det jo skønt at være her, det er jo smukt, især hvis det, der er omkring en også er smukt og fredeligt, altså at vi har, altså at alle andre mennesker, altså at alle mennesker har fået kosmisk bevidsthed, som vi kalder det, altså er blevet fuldkomne mennesker. Hvis alle mennesker er blevet det, så er det jo et meget smukt og dejligt sted at være, og så vil man være her i nogle inkarnationer. På et eller andet tidspunkt, så vil man ikke synes, det er interessant mere, og så behøver man ikke at blive inkarneret i en fysisk krop. Så bliver man bare i den åndelige verden. Giver det mening? Ikke helt? Det er meget flyvsk i hvert fald. Jeg tror, Niels havde først, og så Charlotte, og så ja. Det var bare et naturligt spørgsmål. Altså, kan du så sige, hvad logikken skulle være i, at man altid bliver født som samme køn? Ja, nu bruger du ordet logik. Hvad siger du? Ja, med vilje. Ja, hvad er logikken i, at man bliver født som samme køn? Altså, vi udvikler, men så er vi ude i noget, som hedder poludvikling, altså at vi udvikler os inden for vores køn, og på et eller andet tidspunkt, så hvis vi udvikler det modsatte køn, altså at kvinder bliver mere maskuline, og mænd bliver mere feminine og sådan noget. Det er noget af det, som jeg ikke vil komme ind på her med Marianne, for jeg tænker, det er et foredrag for sig med den her poludvikling, som vi kalder det. Men logikken er jo, at man er født ind med det her talent for at have hvor den pol, vi er født med, når vi kun har en pol, altså når vi er rene kvinder, for eksempel for mit vedkommende, ren mand for dit vedkommende, så har vi talentet til at bygge den krop, og så er det så, at vi udvikler os til at få meget mere med, altså for mit tilfælde, at få maskulinitet, altså sådan at jeg får en balance i det, og det er en del af det, der er med til at sige, at man har kosmisk bevidsthed, som man er et fuldkommen menneske, det er, at man har balance i de her poler. Men det, jeg tænker, det er der ikke mange, der vil kunne forstå, men det er lidt, jeg siger her, så men tænker du på noget andet, Niels? Fordi du har jo også og du har jo også studeret det her på et tidspunkt.
lyder bare umoderne, det er derfor, jeg spørger. Så kan man sige, hvis vi skal tage det der med det moderne, så er der jo... tager vi lige det der med poludvikling. Hvis det er, at vi, når vi nu udvikler den anden side af os, altså når jeg udvikler en maskulin side, så vil jeg formodentlig også have nogle liv, hvor jeg er homoseksuel. Så derfor er der mange, der, som er det. Altså, og så er der sådan, så er der alle dem, som har det her, hvad kalder vi det? Kønsdysfori? Nej, hvad kalder vi det? Altså, men den her kønsforvirring, som er i øjeblikket, altså, så kan man sige, at er det en del af udviklingen, eller er det en del af en forvirring? Jeg vil tro det sidste i virkeligheden. Men det er lidt svært. Ej, vil du supplere noget til det? Må Aya lige supplere noget til det? Det tænker jeg, hun godt kunne. Ja, jeg vil bare lige, fordi det er jo rigtigt, det er jo sådan et ret stort område, men det i virkeligheden går på, det er jo, vi er jo en del af en evolution. Vi har jo udviklet os hele tiden, fra vi var aber til naturmennesker, til mere og mere forfinede mennesker. Vi kan jo se det på vores krop, at den bliver jo mere og mere, kvinder får smallere og smallere bækkener, vi får smallere kæber, vores lille tær bliver mindre. Så vi er i gang, altså vores evolution er jo sådan set ikke stoppet. Og det der er teorien, det er, at vi jo netop, da vi kommer som mænd og kvinder, så søger vi jo, altså vi har jo haft ægteskabet, fordi vi søger det, vi mangler hos os selv. Som kvinder mangler vi det maskuline, så det er det, vi søger, og for mænds vedkommende omvendt. Og det der så er tanken er, at jo mere vi bliver perfekte mennesker, jo mindre vil vi komme til at skulle behøve den anden modpol, fordi vi udvikler den anden ting i os selv, og bliver på den måde mere og mere perfekte, fuldstændig ligesom Jesus, der jo heller ikke var gift, og som jo ikke havde nogen hverken mandlige eller kvindelige kærester, fordi han var det perfekte menneske. Han var i total balance mellem det maskuline og det feminine. Og det er den, som det der menes med poludvikling, at det er den udvikling, vi også går igennem evolutionært, så vi til sidst bliver ligesom Jesus, der var det perfekte menneske. Det kunne jeg fandme ikke have sagt bedre. Giver det god mening? Godt. Jeg ved ikke, om det var der. Charlotte først og så. Jeg har bare, nu siger du, Jesus var det perfekte menneske. Er der andre sådan, i verden, eller, som er perfekte, eller har været det? Nu kender man Jesus, men vurderer du, at der er andre, som går rundt i blandt os her, som rent faktisk er perfekte? Eller fuldstændig der er formodentlig ikke andre nulevende, som har fuld kosmisk bevidsthed på det niveau, som Jesus havde. Andet end at Martinus Thomsen, som er ham, som har nedskrevet den her åndsvidenskab, det 3. testamente, han er en dansk mand, som blev født i 1890 oppe i Sindal, oppe i Nordjylland, og han fik det her, man kalder kosmisk bevidsthed, altså det fik han adgang til al viden. Det fik han, da han var 30 og, i 1921, og så brugte han 60 år på at skrive det hele ned, og han havde det. Der er formodentlig ikke andre, der har, men der er nogen, der har det, vi kalder kosmiske glimt, altså det vil sige, at de oplever sådan glimtvis at få adgang til viden omkring, hvordan alt hænger sammen. Og det er sådan på vejen hen imod at få den her, den endelige kosmiske bevidsthed, hvor man bliver det fuldkomne menneske. Så på vejen hen får man som sagt de her glimt, men lige nu er der formodentlig ikke nogen. Det der så, det som jeg sådan kan forstå, det er jo heller ikke noget, man åbenbart sådan proklamerer, altså de mennesker, som er, altså som har det her, altså som er højt udviklet, vil oftest være meget ydmyge. Så det vil heller ikke være noget, man vil lave de store overskrifter på. Hvis det er, hvad man havde det. Altså, giver det mening? Ja. Hvordan vil man kunne undgå det? Altså, hvordan man vil kunne undgå... at der ikke er lovløbende på dem? Altså, hvis der... og hvordan man kan undgå, at der ikke er lys på dem? Jamen, altså, det... Så har der sådan en rundt, de vil jo alle sammen et eller andet sted måske. Det kommer jo an på, hvad de selv gør. Altså, det er jo et spørgsmål om man stiller sig frem, eller man ikke stiller sig frem. Eller så vil man bare se et menneske, som har handlinger, som er meget alkærlige. Altså, og på et eller andet tidspunkt, så vil vi jo få mange flere af de her alkærlige mennesker, som vil være her samtidig, og så vil vi få regeringer osv., som er dannet af folk, altså af mennesker, af sjæle, altså mennesker med den her alkærlige tilgang. Og så vil vi pludselig have en anden slags samfund. Men altså, det er der bare ikke. Altså, det er der ikke endnu, der er stadigvæk mange år. Mange 100 år. Så, derovre. Jeg tænkte mere på,
Hvad er det, der gør med nogen, der mister spædbørn ret tidligt? Det er jo bare sådan et spørgsmål om børn generelt ret tidligt. Altså, hvis man mister et spædbarn ret tidligt, så kan man sige, det kan både, altså, det er jo også et karma-spørgsmål, og det kan jo være, altså, det er jo både karma til forældrene, og det er også karma til barnet. Men et barn, der dør som spædbarn, vil meget hurtigt blive født igen. Altså, de vil ikke bruge, altså, det barn de kommer jo lige fra en tid i den åndelige verden, så de vil komme tilbage i fysisk krop igen meget hurtigt. No. Men den store sorg, det er for forældre at miste et barn, altså det er jo en del af karma, det er jo en del af lidelsen. Altså en virkelig frygtelig lidelse, ikke? Jo, det er ret tidligt at børn i puberteten, ikke? Ja, absolut. Og det er heller ikke hensigtsmæssigt. Det bedste for os som sjæle, det er jo at dø som gamle. Men sådan er det. Altså desværre så er det jo ikke sådan, det er. Hvad siger du? Det er måske allerede bestemt, eller hvad? Sådan, Ja, altså den der om ting er forudbestemt, og det kan det sagtens, det er der i hvert fald nogen, der vil sige, at ja, det er forudbestemt. Og man kan sige, at der er i hvert fald heller ikke en spirituel tilgang til verden, og vores væren i verden er jo også, at ting er ikke tilfældige. Altså de ting, der sker, det er ikke tilfældigt, altså fordi det er karmisk, eller altså fordi vi bliver budt nogle ting, vi skal opleve. Altså og der er som sagt dem, som mener, at vi har lavet en kontrakt, inden vi kommer til jorden, om at vi skal noget særligt. Altså. Så. Ja. Flere gode spørgsmål? Hvad hedder det? Du lød så før, og det vil jeg bare spørge om verden ligesom udvikler sig til at blive mere og mere, perfekt efterhånden som sjælen udvikler sig, eller begynder det forfra, fordi der hele tiden kommer nye, uduelige sjæle til, der skal lære en livspunkt? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Det er en rigtig god tanke, men på et tidspunkt, så vil dem, som ikke længere, jeg vil sige på en anden måde, når jorden får flere mennesker, som har en højere frekvens, altså som er mere udviklet og dermed har en højere frekvens, så vil de mennesker, de sjæle, som har en lavere frekvens end det, de vil ikke kunne fødes ind på jorden. Og det vil sige, at så bliver der faktisk sorteret på den måde. Og så bliver udviklingsmassen, hvis vi kan sige det sådan, altså den masse af sjæle af mennesker, som er på jorden, som er udviklet, altså den bliver en højere frekvens, altså den udvikler sig mere. Så på den måde, så bliver jorden også. Altså jorden jorden er på vej til at blive et sted med en kosmisk bevidsthed. Og så vil der være nogen, som ikke bliver født ind. Ligesom rovdyr for eksempel heller ikke vil blive født ind, når vi først har sådan et samfund. Altså hvor frekvensen er høj. Og der handler det i virkeligheden om det her med frekvenser. Så hvem er det, der kan komme hertil? Man kan kun blive født ind på vores jord, hvis man har den frekvens, som vi har her på jorden. Så det er... Giver det mening? Ja, det er en sortering. Ja. Så der kommer til at ske en sortering, og jo mere hovedparten, jo mere massen, eller hvad man sige, højner frekvensen, jo mere vil det så være, altså jo større vil gabet være til dem, som er mindre udviklere, de vil så ikke komme hertil, de vil komme til andre planeter, eller andre kloder. Ja. Skal vi tage op? Okay. Jeg ved ikke, om det er lidt sådan emneskift i forhold til det, men i forhold til det med karma, og man ligesom bliver født igen, eller man skal sige, ud fra den karma, hvordan opnår man i virkeligheden en god karma? For jeg tænker meget af det, jeg i hvert fald selv, det kan også være, at jeg er bare en totalt egoistisk type, men når jeg går igennem ting og tænker ting, så er det jo ofte at gøre gode handlinger, så det er ofte også, fordi man selv får en glæde af det. Altså for eksempel, hvis jeg beder en bøn til, at jeg håber, at min søster, hun får det godt på et eller andet, så er det jo også på en eller anden måde lidt egoistisk af mig, at jeg ønsker stadig at have hende, eller sådan, hvordan differentierer man ligesom i det, sådan, så man faktisk ønsker det gode for andre, og gør det gode for andre i forhold til en selv. Jeg ved ikke, om det giver mening. Ja, det gør det. Jamen, i virkeligheden så udelukker det ene ved det andet, kan man sige. Altså, hvis du beder en bøn for din søster, for at tage det som et eksempel, for at hun skal få styrke til at gennemgå det, hun for eksempel skal gennemgå eller gennemleve, så er det jo også en alkærlig
gestus. Og selvom det jo også vil hjælpe dig, fordi så vil jeres forhold jo, at den lige blive nemmere, eller hvordan det nu må. Altså, så det betyder ikke, at det ene udelukker det andet. Jeg tænker, at det, som man kan være opmærksom på, det er i virkeligheden bare det her med, at det man gør, og de tanker, man har, jamen er det med et positivt afsæt, eller er det med et afsæt om, at få mest muligt ud af det? Du ved, altså ikke snyde, måske så meget sagt, men altså, det der, hvis man har sådan en beregnende tilgang til tingene. Kan man ændre sin tilgang fra at være beregnende til at være mere kærlig? Og det er jo en udvikling, altså det er jo ikke noget, vi lærer, og altså vi har heldigvis mange år, altså mange liv til det endnu, så det er jo ikke, sådan, at fordi at vi gør noget af det, som vi er vant til, altså det, som vi har talent for at gøre, fordi den måde, vi har opført os på, det er også det, vi har talent for at gøre. Og så kan man jo sådan stille og roligt ændre sit talent, altså prøve at blive lidt bedre, man ser ind, altså få den der anden tankegang. Og så ændrer vi lidt i det her liv, og så ændrer vi lidt i næste liv, og så ændrer vi lidt i næste liv igen. Altså det er jo derfor, det er så vidunderligt, at vi trods alt har så mange liv, altså der er noget at tage af, der er tid at lære. Vi skal ikke opnå alt i det her ene liv. Så derfor så det er, i virkeligheden tænker jeg, at det der er vigtigst, det er, at man har en respekt for sig selv, altså en kærlig tilgang til sig selv, og tilgiver sig selv for det, man ikke kan. Altså, der hvor vi ikke er endnu. Det vil være en langt bedre tilgang. Og så i øvrigt, altså bare have det en mente og se, altså du ved, hvordan kan man hele tiden blive krav? Der er et spørgsmål. Jeg tror godt, det kan bruge op, hvis jeg kan høre. Men du får lige mikrofonen, så. Ja. Hvad er dit råd til, når vi så møder en, som vi alle sammen kender, som er på en lavere frekvens og udfordrer os i forhold til adfærd? Hvordan bliver vi stærke nok til at håndtere forskellene i vores frekvens og ønske om det gode til den anden, når man bliver mødt af det modsatte? Ja, altså jeg vil sige, der har du noget af det, som jeg synes er den største udfordring i at være menneske i dag, det er jo i virkeligheden det der med at acceptere, når vi møder nogen, som er på en meget lavere frekvens, og siger, at det skal der også være plads til. Det billede, jeg egentlig vil bruge på det er, at det er jo sådan, at den udvikling, vi er igennem, den kan vi jo ikke selv, altså vi kan justere lidt, som vi snakkede om selv, men vi kan jo ikke sådan selv bestemme, hvor vi er i vores udvikling. Så hvis jeg har en udvikling, der svarer til 4-årig, så kan jeg jo ikke bare være en 15-årig. Og jeg kan heller ikke, hvis jeg er voksen, så kan jeg jo heller ikke forvente, at et andet menneske, som har en udvikling svarende til en 4-årig, opfører sig som en 15-årig. Så jeg er nødt til at forstå, at alle mennesker handler på toppen af deres egen udvikling. Altså så godt som de kan. Og forstå, at de er et andet sted i udviklingen. Så det er en enorm øvelse i tålmodighed og i accept. Ikke at man skal finde sig i, altså hvis man er sammen med nogen, som er lavere udvikling, hvis de for eksempel er kriminelle eller sådan noget. Det betyder ikke, at man bare skal være tossegod og sige ja tak til det hele. Det betyder, at man skal forholde sig logisk i forhold til at sætte nogle rammer op for nogen, som ikke er så udviklet, og dermed er meget mere dyriske, og dermed meget mere egoistiske. Det er jo det der, så når vi snakker om den der udvikling, altså, så er det jo det der med at være dyrisk i sin, i de grundtræk, man har. Men vi kan ikke forvente og forlange, at nogen er mere udviklet, end de er. Hvilket er en prøvelse i virkeligheden, ikke? Synes jeg. Det har i hvert fald været noget af det, som jeg synes, jeg skal arbejde mest med. Det er det der med at acceptere, at vi er udviklet forskelligt. Og acceptere, at alle er på toppen af deres udvikling. Og at de må have en plads også. Selvom jeg måske i mine tanker, og de er jo desværre ikke tålfri, så kan jeg mine tanker kunne have en eller anden idé om, at det skulle være anderledes. Ikke? Det er det mine? Ja. Så var der et spørgsmål her. Jeg vil bare spørge om, hvad forskellen på... jeg kan ikke høre. Ja. Jeg vil spørge om, hvad forskellen på bøn og sådan visualisering? Er der nogen forskel der? Det er et godt spørgsmål. Bøn og visualisering. Altså i bønnen, der hidkalder man jo i hvert fald, hvis jeg tager det, så hidkalder man jo hjælp fra de guider, vi har, altså de skytsengene, de guider, altså de åndelige væsener, der er i den åndelige verden, og få dem til at hjælpe os. Og en visualisering, altså det er jo lidt det samme, men det er jo det der med, at hvis vi visualiserer noget, så har kroppen allerede prøvet det, og så synes kroppen, at så har vi været der. Er det det, du tænker med visualisering?
Altså sådan som jeg umiddelbart tænker det. Det kan være, at der er nogen, der har et andet bud. Men som jeg umiddelbart tænker det, så er det virkelig bare 2 måder. Altså, det er ikke det samme. Eller hvad? Ej, du sidder... Jeg får lige mikrofonen. Jeg vil bare sige, at bøn er jo en henvendelse til det guddommelige, til Gud, til en højere magt end os selv. Så vi beder om hjælp til noget, som vi ikke selv kan løse. Altså hvor man ved visualisering, der benytter sig man så mere af det, man selv er i stand til at kunne frembringe på en eller anden måde. Så når man beder, så beder man jo om at få hjælp til noget, man ikke selv kan klare, fordi der er noget, der er større end en selv, der kan hjælpe en. Ja. Ja, giver det mening? Ja, der er spørgsmål her. Ja, okay. Ja, jeg skulle bare høre med hensyn til afdød kontakt og reinkarnation. Hvis man så er blevet reinkarneret, så kan man ikke tage kontakt til folk. Der er ikke noget, der ligesom hænger tilbage, når man skal sige. Det er hele sjælen, der bliver Altså når man bliver reinkarneret, altså når man bliver født igen, så vil der, altså nogen taler om, at der kan være et aftryk, altså at man stadigvæk kan have kontakt med sjæle, som er døde, hvor man vil sige, sådan rent logisk, så vil de være født igen. Min personlige holdning er, at det er sådan lidt mere kritisk overfor, altså når man er genfødt, så er man ikke længere i den åndelige verden i sin sjælskontakt. Altså, men det er man selvfølgelig, altså det er man jo om natten og så videre, men ja, altså hvis det er et, og der er det jo så faktisk det her med, hvis det er et barn, altså det, jeg har diskuteret det med nogen, altså jeg vil jo mene, altså sådan som i min model af verden og de her spirituelle verden, så vil et barn hurtigt blive reinkarneret. Men der er også nogen, som oplever, at de stadigvæk har en kontakt med deres barn 20 år efter det er dødt. Altså, hvor jeg vil sige, det tror jeg faktisk ikke. Men altså, ja, min vurdering af det er, at det er fordi, man meget gerne vil holde fast i den her følelse af, at det barn er der stadigvæk, den sjæl. Hvilket jeg på alle måder godt kan forstå. Hvorimod at de altså ældre for eksempel familiemedlemmer, vi har, der dør hjemme, de vil jo være lang tid i den åndelige verden, og der vil vi jo kunne få tage kontakt med dem. Så, men altså, folk er ikke helt enige om det. Altså, der er ikke helt enighed om det, men altså, jeg synes, at hvis vi igen bruger det med logikken, så er der ingen logik i det, at man kan tage kontakt med et afdødt barn, altså mange år efter. Ja. Der var et spørgsmål her. Jeg tænker på det der, du sagde med, at man kunne ikke komme tilbage til den her jord og være et dyr. Altså, jeg kender nogen, der har mistet deres søn, og da han lå på sit dødsleje, sagde han, når jeg kommer igen, så er jeg en sommerfugl. Og så ser de en sommerfugl og tænker, jamen det er jo et tegn. Hvordan forklarer det? Det er noget helt andet. Altså han bliver ikke inkarneret igen som en sommerfugl. Men fra den åndelige verden, der kan vi jo få sendt tegn. Altså, når man er afdød, altså når man er sjæl i den åndelige verden, så kan man jo for eksempel sende en sommerfugl hen og være symbol på, at man er der. Som bevis for, at man er der. Ligesom at hvis man som afdød vil man oftest have lidt ved, fordi at vi jo er elektrisk-magnetiske væsener i den åndelige verden, så vil man ofte kunne lege med lyset. Så det kan man også se, at mange afdøde de giver sådan tegn ved at lege med lyset. Men fordi det med sommerfuglen er blevet sådan en meget stærk symbolik for os, så er det tit det, vi siger, altså vi kan aftale inden, at du kan komme som en sommerfugl. Men det er ikke som en reinkarneret igen. Det er som at vise, jamen jeg er her, jeg ser dig stadig. Vi er stadig forbundet, selvom at jeg er i den åndelige verden, og du er fysisk på jorden. Hvis nu for eksempel, at man mister et barn tidligt, altså 5-6 år, ikke? Og du siger, at de skal være på den anden side, altså barnet kommer hurtigt tilbage, men hvis man skal være cirka 80 år, og 80 år på den anden side også, ikke? Vil man så få et tegn for det der barn på en eller anden måde, når barnet bliver reinkarneret igen? Altså når et barn bliver reinkarneret igen, altså når vi bliver reinkarneret, så har vi ikke hukommelse normalvis omkring de liv, vi har haft. Der er nogle, altså især i de lande, altså hinduistiske, buddhistiske lande, der hører man børn fortælle om tidligere liv, fordi de lytter efter det. Men vi har ikke lyttet efter det, fordi vi jo ikke har haft den her reinkarnationstanke. Så vi har ikke ret mange historier i vores del af verden omkring børn, som fortæller om tidligere liv. Men normalt så vil man, når man bliver født ind i et nyt liv, så vil man ikke i sin
altså dagsbevidsthed, altså i sin bevidsthed, så vil man ikke kunne huske sit tidligere liv. Så det vil ikke være særlig sandsynligt, at man vil kunne fortælle noget, eller altså, og at man sender tegn. Men der kan jo også være andre familiemedlemmer, som sender tegn. Altså fordi vi er jo i en sjælefamilie, en sjæleforbindelse, og i den her kærlighed er der også hjælp og forståelse for, hvad det giver at sende et tegn, for eksempel, fra den åndelige verden. Det har vores guider og vores afdøde helt uden tvivl en forståelse for, hvad betyder det, at jeg kan give mig til kende. Det var også det, jeg læste i den her bog, af dem, der har haft nærhedsoplevelserne. Altså de møder afdøde, bare i den her korte nærhedsoplevelse, de møder afdøde, og de hører, at de afdøde, at de faktisk bekymrer sig om dem. Så vores afdøde er der og er en del, altså er omkring os, og de kan sende os tegn, men de vil ikke inkarnere i en sommerbod. Tak skal du have. Jeg tror bare, at jeg tænkte, kommer de ned til samme familie igen? Altså det kan man godt forestille sig, at man kan blive inkarneret til den samme familie. Især har der været sådan en historie, hvis nu man har familie med familiestridigheder, eller sådan nogle fejder, ikke, så kan man bare blive inkarneret ned i den samme fejde, liv efter liv, og så kan der være holdt gang i det. Så det kan der være noget om, og i hvert fald så er vi i nogle fællesskaber. Men det er ikke sådan, at det vil jo sjældent være sådan, at det er en til en, altså den samme familie, der bliver inkarneret. Altså der vil være noget med livsoplevelser, der er noget med, at det skal passe med, hvornår man bliver inkarneret. Altså hvem det er, der rent faktisk skal have barn på det givne tidspunkt og sådan. Så det er jo sådan et meget stort puslespil, men der er helt uden tvivl, at vi har helt uden tvivl nogle sjælefællesskaber. Så var du, ja, eller var det I begge to? Eller? Ja, jeg har forstået det sådan, at det du siger, det er, at vi udvikler os mere og mere for hver inkarnation. Men i dag er det jo sådan, desværre, at mange af os med den viden og den indsigt, vi har opnået, vi faktisk, inden vi dør, så går vi tilbage til et stadie, hvor vi ingen fornemmelse eller ingen viden har, hvor det er totalt mørke, inden vi dør. Jeg tænker på, jo ældre vi bliver, der er flere og flere, der bliver dybt demente og dør i sådan en tilstand. Hvordan er de så, når de går ind? Er de helt tilbage til ingenting? Eller den viden, de har opnået, hvor det blev af? Det er der heldigvis stadigvæk. Hvis du husker tilbage til det slide, jeg havde, hvor der var en radiosender og en hjerne, så det er jo hjernen, det er hjernen, der er brudt sammen. Det er jo ikke energien udenom. Det kan bare ikke transformeres ind og komme ud i kroppen, og det er derved, at demens opstår, for eksempel. Så når man kommer over på det åndelige plan, jamen så er man helt i sine tanker, sine følelser og sine talenter. Så det er udelukkende senderen, der er altså den fysiske. Altså den fysiske krop bliver jo slidt. Altså vi vil typisk jo også dø ved, i hvert fald som ældre, ved at en af vores organer sætter ud, altså det bliver slidt. Og så er det. Og så er det, vi dør. Eller vi forlader den fysiske krop og går på den åndelige side. Men vær ikke bekymret, fordi at demens, det er udelukkende hjernen, det er senderen. Man er stadigvæk, altså alt hvad man har alle talenter, man har fået med, dem har man stadigvæk med. Så der er ingen grund til bekymring der. Der var jeg her. Ja, der. Totalt emneskift. Ja. Hjemme hos mig, der har jeg 2 teenager, der elsker at sidde og se programmer om ånden i glasset, om hjemsøgte steder og om alt muligt andet. Det er lav energifrekvens. Og jeg har sådan, de spurgte mig, kan der ske noget i det her hus? Nej, jeg har jo sørget for at beskytte det hele, ikke? Og lige pludselig så begynder min elektronik i hele huset bare at opføre sig meget mærkværdigt. Min telefon går lige pludselig på headphones. Det eneste headphones, jeg har, ligger nede i køkkenet, jeg er på første sal, og der er ikke noget strøm på. Meget mærkeligt. Så jo, der sker et eller andet, men hvad er det, der sker, og hvad er det for en energi? Hvorfor kommer de ikke videre? Altså den energi, som du snakker om der, det er den her lavfrekvente energi, og vi snakker faktisk også lidt i pausen om, jamen er det alle mennesker, altså alle sjæle, som går over på den åndelige, altså går videre i paradiser og i de åndelige verdener, når de dør? Nej, det er det faktisk ikke. Der er nogen, som bliver
i sådan en mellemtilstands, eller sådan en zone her inden, altså hvor de ikke går ind i paradis. Og det vil typisk være sjæle, som har, det kan for eksempel være, som har et misbrug, altså som simpelthen har behov for at fortsætte det misbrug, og som så klæber sig til nogle andre, som har et misbrug, og så får de så udlevet deres misbrug af den vej. Eller det kan være altså nogle andre, der kan være forskellige årsager til, at de ikke går op i energi. Men hvad der er, så kan man sige, at i den åndelige verden vil der også være altså, nogen, som er lavfrekvente. Og det kan være altså, dem, de får fat i. Så det er faktisk ikke nogen særlig god leg. Altså, ja, okay. Selvom det kan virke meget fascinerende. Altså, fordi man skal vide, at man skal selv være i en høj frekvens for at sikre, at når man tager kontakt med åndelige væsener, at det også er højfrekvente væsener. Ja. Men det, jeg undrer mig, det er, at... Ja. Det, der undrer mig, det er jo, at, at det lige pludselig kommer ind i mit hjem igennem fjernsynet. Det lyder så lidt mærkeligt. Det er jo ikke Poltergeist, ved jeg godt. Altså, det er en film. Ja, men det er... Ja. Men det er jo det der med, at lige pludselig så bliver... der har aldrig været elektriske problemer i huset. Andet end mormor, der blev ved med at drille køkken. Ja, præcis. Det var okay, det var mormor, det vidste vi, hvad var. Men lige pludselig så har det spredt sig, og det er jo ikke fordi, at de sidder og leger ånd i glasset. Fordi det har forbudt dem, jeg har sagt, det er no-go. Men det er jo fordi de sidder og ser det i fjernsynet, at det finder vej. Og det er det, jeg synes, der er lidt mærkeligt, hvordan det hænger sammen. Ja, altså det vil være svært for mig sådan at svare på, fordi det kan jo være, at der allerede er ligesom kommet nogle sjæle ind, som bor i jeres hus. Og der kan man lave en husrensning. Der er nogen, der er rigtig gode til at lave husrensning, og så kan man få sådan nogen til at komme og rense huset, så man kan få ryddet op i det. Jeg ved ikke, om det skulle kunne komme via, fordi man ser et tv-program, men altså jeg tænker mere det, fordi det har været inviteret ind. Og det sjove er jo, at du netop siger, at det er de elektroniske devices af forskellige arter, som sætter i gang. Ikke? Altså det passer med, at det er, at når man er i den split, altså når man er åndelig, altså så er det jo elektricitet, og derfor er det den nemmeste måde at gøre sig synlig på. Ikke? Ja. Jeg vil bare høre, om den åndelige verden, er den fysisk et andet sted, eller er den imellem os? Det er måske lidt, det ved jeg ikke, naivt spørgsmål, men spøgelser i den sammenhæng, er det nogen, der hverken er det ene eller det andet sted? Altså kan man forklare, Ja. Altså den åndelige verden er jo i virkeligheden omkring os. Altså vi har en tendens til at sige i himlen, eller at pege opad og sige nedad, når vi er det fysiske, opad, når vi er det åndelige, men i virkeligheden er det jo omkring os. Altså al den tomrum, der er omkring os, det er elektricitet, og det er bevidsthed. Og bevidsthed er jo liv i den åndelige verden også. Altså det vi ikke kan se er jo i den åndelige verden. Så den er omkring os, helt uden tvivl. Og når vi snakker spøgelser, der er jo de her, som netop ikke er gået over på den anden side, og dem vil vi jo betegne som spøgelser. Og så er der også nogle, de her, hvor vi har de der fortællinger om den hvide dame, der går igen, eller sådan noget, som har et eller andet, der er sket for flere hundrede år siden, og så bliver det bare ved med at komme igen og igen. Og det kalder man det et aftryk, altså det er simpelthen et aftryk, der bare bliver genspillet, altså igen i energi. Så bliver genspillet. Men den hvide dame for eksempel er sådan set videre, altså det er ikke, fordi det er ikke hendes sjæl, der vil være der, det vil bare være et aftryk. Men der er der hvor vi snakker om spøgelser, altså så vil det typisk være dem, der ikke er gået over. Men det er sådan, der bruger du ordet spøgelse, men der er jo også alle dem, som kan se afdøde for eksempel. Og det vil jo være afdøde, som er gået over, altså på den anden side, som er i den åndelige verden. Alt er godt, men de viser sig af forskellige årsager. Det kan være, nogle af dem, der viser sig, kan være, at de ikke er gået over. Men de fleste kan jo, mange af dem er gået over i hvert fald. Og så vil de vise sig at hjælpe, eller du ved hvad, have omsorg, eller på forskellige vis. Så der er to typer der, kan man sige. Nu skal vi lige have en mikrofon. Nå, der var et spørgsmål på siden, så får du den bagefter. Ja. Du nævnte før, gudskelov har vi jo masser af liv, så tag det over, vi skal nok nå det. Bliver det ikke nemt en fribillet i forhold til, så
kunne da godt lige tænke mig i det her liv lidt egoistisk, så gør jeg sådan, men skid være med det. Jeg kommer igen næste liv så. Altså, er det ikke en undskyldning? Den karma-mæssigt, den kan du jo godt påtage dig. I mine øjne, så vil det jo faktisk være det stik modsatte. Men det kan godt være, altså, det er jo okay, kan du sige, at det er en badebillet, og du bare siger, ved du hvad, jeg forholder mig egoistisk til mig og mit liv, og jeg er egentlig lidt ligeglad med andre, jeg tager ikke hensyn til andre. Men så er det jo bare det, du vil blive mødt af, og på et eller andet tidspunkt, så vil lidelsen ved det blive så anstrengende, at du vil ændre noget i din adfærd. Men du kan sagtens vælge det. Altså, det er jo nemlig det. Du kan sagtens vælge det. Der er ikke en dom, eller, altså, du ved, der er ikke, og det er jo ikke kun et liv, sådan at du enten er dømt til fortabelse eller til frelse, ligesom vi ser i kristendommen. Altså, det er jo et andet princip her. Så jo, du kan godt være dumsvig, selvom det ved jeg, du ikke er. Men det kunne du godt være. Det kunne du godt vælge. Men det vil bare komme til dig igen. Altså, det vil komme efter dig på et eller andet tidspunkt, så vil du bare tænke, måske jeg skulle ændre lidt. Ja. Ja, det var det. Sidste spørgsmål, siger Jacob og følger tiden. Værsgo. Jeg vil gerne spørge. Når afdøde, når ældre, det kan være ældre, men i det hele taget, når folk dør, så har man det jo med, at man lukker deres sjæl ud. Man åbner et vindue, eller man åbner en dør. Er det fordi, så går de op på den anden side, eller hvad? Hvordan menes det med det? Altså, jeg er helt overbevist om, at det er en smuk gestus. Fordi en sjæl kan sagtens gå ud af et lukket vindue. Ja. Så det er, det er en smuk gestus, man gør, for eksempel på hospitaler, når man har nogen, der dør, så lukker man vinduet op, og så kan sjælen flyve ud. Men det der med, altså i virkeligheden er det jo meget smukt, det der med at sende sjælen godt afsted. Altså, en ting, jeg måske lige har fået lyst til at sige her, det er jo, at husk, da min egen mor døde der for 20 år siden, så var jeg jo ikke sådan inde i de her ting. Og der synes jeg, det var utrolig ensomt for hende at skulle dø, at det var en meget ensom rejse. Men det, som vi skal vide, det er jo, at når vi dør, altså når vi forlader vores fysiske krop, så bliver vi taget imod. Ligesom at man bliver taget imod, når man bliver født ind i livet, så vil der være en jordmor, oftest i hvert fald, og nogen, der tager imod. Og det vil der også være, når vi går på den anden side. Så det der rituelle med at sende smukt afsted, jeg tænker, det er mest rituelt. Men et smukt ritual. Okay. Skal vi lade det være det sidste spørgsmål, eller er der noget, der er en, der brænder med noget, som bare skal stilles? Kan vi tage et? Ja, det kan jeg godt nok. Mit ur siger et. Jeg vil bare gerne vide, om, altså nu er du clairvoyant, er det en evne, du har fået tildelt, eller er det noget, vi alle kan blive, eller får nogen tildelt for at være bindeledet mellem den åndelige verden og os, der sidder her? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg var helt klart af den opfattelse, at det var sådan noget, man skulle være født som, og man skulle have oplevet afdøde hele sin barndom og sådan noget, for at man kunne være en rigtig clairvoyant. Så det havde jeg afskrevet mig fra, fordi sådan havde jeg det nemlig ikke. Men vi kan alle sammen opøve de her clairvoyante evner, for vi har dem alle sammen, altså de her spirituelle evner. Selvfølgelig er der nogen, som har en lettere adgang. Det handler jo igen om talentet. Altså har vi talent for, altså har vi været tidligere medicin på en kloge kone, eller hvad nu end, altså i tidligere liv, der har vi ikke været det. Så vi kan have et talent, som gør, at vi kan have lidt lettere adgang til det, og lidt nemmere ved det. Men der er ikke nogen, som ikke har det, fordi vi er jo dybest set åndelige væsener. Men det er jo der er rigtig mange uddannelser i øjeblikket, hvor man kan tage uddannelser til clairvoyant. Og jeg vil sige, det kræver, altså ud over en uddannelse, så kræver der altså også mange timers øvelse, så det er ikke, for at man ved, hvad man gør. Fordi det er jo vigtigt at vide, hvad man gør. Og når du så siger det, så vil jeg faktisk tage det, fordi nu er det, jeg må stoppe, kan jeg godt høre. Men jeg lagde faktisk hernede, jeg håber, jeg er okay for Ballerup Bibliotek her. Jeg lagde hernede nogle små flyers omkring, hvad det er, jeg laver omkring blandt andet en clairvoyance. Og hvis der er nogen af jer, som har taget det og synes, at I kunne tænke jer en clairvoyance, så skal I bare skrive, at I har været her, fordi så vil I få 15% rabat på det. Men kig på det, den mulighed har I. Men det er ikke noget krav. Det her, det var jo noget helt andet, det vil jeg godt sige. Det var et foredrag, som vi kunne fornøje med. Men jeg håber, at det har været oplysende, at I er blevet lidt klogere på spiritualitet. Og så vil jeg sige tak for, at I kom. Det synes jeg var helt fantastisk. Og så håber jeg, at vi ses igen. Det kunne sagtens være i 2 år eller sådan noget. Velkommen godt hjem.